Okay, velkommen til, Manny. Jo tak, mange tak. Hvor har du egentlig fået dit... Jeg tænker bare, at vi skal starte, altså. Ja, til at starte med, det er altid sådan lidt... Jeg synes altid, det er sådan lidt nervepirrende, fordi man ved ikke, det er noget nyt. Ja. Men altså, jeg tænker bare, at vi skal starte, hvor hedder du Manny? Eller, nej, det er islandsk. Det kommer egentlig... Det betyder måne på islandsk. Og det skal udtales Emil Magne, hvis man skal sige mit navn på islandsk. Magne. Så der... Men det er sådan noget, så skal jeg sidde og korrigere folk. Teknisk set, så er det faktisk Magne. Og du skal ikke sige... Så jeg har altid været sådan lidt... Mani eller Mani, så er der nogen, der siger Mani, så er der også nogen, der siger Mani. Altså, det er så forskelligt. Men de fleste, de begynder at sige Mani nu. Ja. Så det er den, der... Men altså, jeg tænker bare, altså, fortæl lidt om din virksomhed. Du har været i gang med et eller andet. Altså, du var i gang med at lave et eller andet i forhold til... Hvad var det, du sagde? Jeg glemte det helt. Altså, virksomheden, den, hvad hedder det... Ja, så man kan jo... Der kommer man på, hvor lang tid du må til at gå tilbage i forhold til historien. Altså, jeg synes, du skal starte med... Altså, hvor fik du ideen fra, og derefter og sådan? Okay, så det startede egentlig... Det er sjovt nok. I forhold til, hvor jeg fik idéerne fra, det var fra TikTok. Jeg ved ikke, om du har set TikTok. Alle de der sådan grind talk, hvor det bare er grinder, og alle de sidder med stocks og alt sådan noget, og laver alt det der, hvorfor virkelig at tjene mange penge. Og så blev jeg blev åbnet op for ideen med, at man også godt kunne gøre en forskel for ens generation, ikke? Eller for ens familie måske. Så det havde jeg overvejet lidt, og men jeg vidste ikke rigtig præcis, hvad det var, og så begyndte jeg også at blive lidt sådan utilfreds med status quo. Altså jeg røg jo bare... nu ved jeg ikke. Jo, bare fyr. Så jeg lavede sgu ikke så meget, jeg arbejdede bare, og der... Du røg en masse hash, eller ja, lige præcis, og der skete ikke så meget, og så... Så blev jeg sgu lidt utilfreds med det. Så begyndte jeg at gå op og træne, og begyndte at lære lidt nogle vaner og sådan noget, og begyndte at få lidt mere struktur i det, i stedet for at det bare var hip som haps. Der skete bare, hvad der skete. Altså, så tænkte jeg, okay, nu prøver vi lige noget. Og så åbnede muligheden så for det, fordi jeg hørte Marco Manolo, han lavede det, og så tænkte jeg, det lyder sgu skide smart. Og så fandt jeg ud af, at Lukas Borgård, han kunne træne mig i det. Så fik jeg en kammerat til at træne mig, til at bare lave det her. Online markedsføring. Og hvad markedsføring, men over sociale medier. Ja, lige præcis. Så hvis det er annoncer eller et eller andet for annoncering for virksomheder. Men det er egentlig... det var en lidt underlig måde, som jeg valgte det på, fordi jeg var ikke helt sikker på, om jeg ville... Hvordan fanden jeg ville gøre det, fordi jeg tænkte, at det var en meget god måde at komme ind på business på, for at se på, hvad skal en virksomhed gøre for at komme ud. Og så kunne jeg også se på lidt forskellige virksomheder, i stedet for at det bare var, hvis jeg laver min egen virksomhed, en bestemt virksomhed, så er jeg bundet til det, så nu kan jeg så prøve lidt forskelligt. Men det er lidt underligt. Jeg er også ved at genoverveje, om det overhovedet er en ting, som jeg skal gøre. Ja. Fordi det er helt sådan... Men men du sagde, der var meget konkurrence. Altså, det er ikke nemt at sælge dem der. Overhovedet ikke, bro. Og du ringer rundt, og folk er sådan, der er 10, der ringer til mig allerede. Ja, lige præcis. Det er virkelig, virkelig mættet marked. Det er fuldkommen... Ja. Altså, der er virkelig mange, som der gør det, og der er også folk, som der ikke engang har taget kurser, som der sidder og ringer os. Men det værste er, at der er måske ikke så mange, som der gør lige præcis online markedsføring og ringer til dem, men det er jo... Altså, de bliver jo ringet op af folk, der laver hjemmesideoptimering, folk, der laver chatbots-optimering, folk, der laver alt muligt lort, som man kan kontakte dem via telefon på. Det bliver de, altså de får jo alle mulige forskellige slags tilbud, så hver gang de tager telefonen, og de kan høre, at sælgerstemmen kommer på, så bliver de bare automatisk nej. Så det er svært at finde vej ind i blandt hele den der mængde for alle de her henvendelser, de får. Ja, jeg har også lagt mærke til, at man skal virkelig passe på med at have sælgerstemme på. Ja. Man gider ikke at, man gider ikke komme i sælgerboksen. Nej, lige præcis. Man vil gerne komme i hjælperboksen, eller ekspertboksen, ja. eller noget lignende. Ja. Ja. Jamen, jeg har også, altså, det er svært at blive ved med at ringe rundt og sælge, og de afviser en igen og igen. Jamen, jeg også synes, at sådan, gør det via andre kanaler også, sådan, lige prøve lidt e-mail også, og så lige kontakte dem på LinkedIn. Der er også det problemet med e-mail, man må jo ikke sende en e-mail uopfordret. Nej. Det kommer an på, hvis de er reklamebeskyttet eller ej. Nå, okay, hvis de ikke er reklamebeskyttet, må du gerne sende en e-mail. Umiddelbart, men alle er jo reklamebeskyttet efterhånden. Så, ja. Men og hvis du... Jeg ved ikke, jeg har tænkt lidt over det. Jeg har ikke, nu har jeg ikke noget juridisk erfaring med det overhovedet. Jeg har ikke undersøgt det som sådan. Men altså, hvis du bare skriver til deres kundesupport mail,
så kan det jo godt være, men så er det også meget, meget svært, at du kommer videre i systemet, hvis du får fat i nogen. Ja. Jamen, fordi der er den der spam, altså man må ikke spamme folk, og så kan du få, jeg har læst historier om folk, der har sendt en mail til 1000 mennesker, men så er det en bøde på 1000 kroner per mail, på 1 million kroner. Ja, det er fucked up. Men og så er det så er det sådan en enkeltmandsvirksomhed, så du hæfter personligt, så er du lige pludselig 1 million kroner i minus. Det er en forfærdelig suppedas at stå i. Men altså, jeg også for faktisk også ikke at sende så mange henvendelser. Jeg prøver at gøre det lidt mere personligt, sådan så at det er sådan så det kan se, at det ikke bare er en eller anden mailliste, jeg har bare sendt fra sådan 1000 mails. Ja. Men altså, jeg har også godt været lidt nervøs om det, specielt når man lige ser det der, hvor de skulle da reklamebeskytte den her virksomhed. Så er det ikke i orden, ikke? Altså, det her. Jeg tror ikke de fleste melder det. Nej. Vi har bare gjort sådan, at vi altid ringer først. Ja, det og så ringer man til kundeservice, og så siger de, at de sender en mail, og så må vi sende en mail. Ja, først har ringet. Det er selvfølgelig smart nok, ja. Fordi så har de bedt om det, så er det ikke uopfordret. Ja, det burde man nok også gøre. Men altså, det tager jo længere tid, du skal finde fat i nummeret, du skal stå i kø nogle gange. Og ja, det er fucking, det er sgu ikke nemt. Nej. Det er hårdt, men det er det, når man lærer af det, så det er også, og så havde jeg tænkt over sådan, hvis jeg ikke skulle lave det her, så ville jeg synes, det var spændende at lave et sælgerjob måske. Men sælgerjob, jeg er jo allerede sælger for min egen virksomhed. Men det eneste problem, det er bare sådan med lønnen. Du tjener ikke en skid. Jeg tjener ikke en skid, nej. Og så skal man til at lave løn til sig selv og sådan noget. Jeg har slet ikke sat mig ind i det i forhold til nogle forskellige. Men der synes jeg, det er svært med virksomheden. Men jeg synes, det er en meget god måde at udvikle sig selv også på. Det er sådan en driver for selvudvikling. Fordi du ved, at hvis virksomheden ikke går særlig godt, så er der et eller andet, du nok lige bør gøre. Altså sådan måske er du fucking dårlig til at strukturere din tid, og hver gang du sætter dig til at arbejde, måske er du mega dårlig til at fokusere. Hver gang du sætter dig til at arbejde, så går der 5 minutter, og så sidder du på mobilen igen. Og sidder altså, du er jo den eneste, der kan gøre forskel på, om det bliver succes eller ej. Præcis. Så der, forestil dig en eller anden Elon Musk eller sådan noget, sidde i samme position. Må ikke han har fundet succes? Jamen lige præcis, 100. Det er også, at det er alle de der rige mennesker siger. De siger hele tiden, at hvis de blev droppet, eller en der hedder Naval Ravikant siger i hvert fald, han siger, at hvis han blev droppet, uden penge, uden noget som helst, et eller andet sted i verden, så tror han helt og holdent på, at han vil blive rig igen. Fordi bare han burde prøve det. Han har sikkert børn og sådan noget, så han kan ikke. Ja, nej, det er det. Men de har også skillsets og brains derudaf, til virkelig bare at klare det hele. Ja, men det er også, altså, jeg tror også bare det vigtigste, altså jo, hjernen, altså det betyder meget, at du ikke er idiot. Men også bare sådan, at gøre det. Ja. For idé til action, altså det er sådan, det jeg har lagt mærke til allermest de sidste 1,5 år, det er sådan, du kan have så mange idéer du vil, og have så rigtig god til det, altså idéer, men hvor tit bliver en idé til virkelighed? Det er det. Aldrig. Det er virkelig, og der er så mange, han snakker også om det er sjovt, Naval Ravikant, han siger, at der er så mange, som der siger, jeg har en fantastisk god idé til en film, er der nogen, der vil lave den? Jeg har en fantastisk god idé til det her firma, er der nogen, der vil lave den? Altså, det lærer man ikke noget af overhovedet. Du bliver nødt til at gå ind, prøve at lave det, fejle, og så altså alle de her iterations, gentagelser, hvor du bare kommer hen, okay, stod på en mur, det fungerede så ikke. Prøv noget nyt, og så stod på en mur. Så. Ja, jeg hørte også, jeg læste Elon Musks bog, og han sagde også, at da han var, 12 eller 13, så havde han ringet til, eller måske det var 14, så havde han bare ringet til en af de største businessmænd i hans by, og sagt, hey, kan jeg ikke komme og arbejde et eller andet for dig? Det er bare sådan cold call. De går ind i den der store bog man havde dengang, og så ringer man bare til ham og spørger, hey, må jeg ikke det? Og så er han sådan, fedt, der er nogen der ringer. Jeg siger ja. Og så med hans kæreste senere, jeg tror han spurgte hende om kærester, jeg ved ikke om det var 55 gange før hun sagde ja. Shit. Det er bare sådan, de fleste har bare været sådan, men han bliver ved, han giver ikke fuck. Det er det der er med sådan nogle mennesker. Det er fucking vildt, at de, altså hvor mange 12-13-årige samler lige telefonen op og ringer til en totalt succesfuld businessman i den alder. Det er jo, der er jo ingen, der gør sådan noget. Det er noget, som jeg har også været meget inde i og undersøgt meget her for tiden. Det er high agency people. Altså folk, som der er villige til at gøre ting, som folk ikke rigtig sådan, det der med at ringe og spørge om kærester 55 gange. Altså normale mennesker, de vil have sagt nej. I hvert fald, altså de vil stoppe efter 5 gange. Hvis man 10 presser på. Max, ikke? Så der er folk, de skal alligevel have et eller andet sådan lille edge til dem, som der gør, at sådan, de tænker, at okay, alle gør ikke det her, hvorfor fanden gør de det ikke? Og så lad mig lige prøve at gøre det en gang. Og så har de så faktisk succes med det. Så sådan nogle, hvor de sådan står, der er en meme, hvor han står en gut, og så er der bare en kæmpe flok af mennesker, det er tegnet, og så står der
Fuck den? Nej, fint. Okay, så står der, yes, you are all wrong, står han og siger. Og det er bare sådan high agency, fordi så at være overbevist om, at man selv har ret, selvom at alle virkelig tænker, at du er helt væk. Ja. Det kræver noget. Og det er også, altså mange af dem fejler jo, men altså dem, det er sådan høj risiko, og så er der så høj sandsynlighed for succes, eller lav sandsynlighed for succes, men succeskriteriet bliver bare ekstremt højt. Ja. Jeg tror også lidt, det der sådan, ja, det er noget helt andet, men der er rigtig mange mænd, der sidder i fængsel, men der er også rigtig mange mænd på toppen af virksomheder. Ja. Så sådan på en eller anden måde, så er der sådan, det er sådan høj risiko på en eller anden måde. Ja, man skal helst ikke være for crazy. Man skal lige have en lille... Ja. Men jeg synes det er pisse nice. Også sådan nogen som... Altså det var også derfor, jeg faktisk gerne ville snakke med dig, fordi jeg havde hørt, at du sådan, for eksempel... Jeg har hørt, at du ikke drak. Nu ved jeg så ikke lige. Nu ser jeg en masse af flasker. Jamen, jeg drikker ikke meget. Og jeg har haft... Altså, jeg havde... Fra da jeg var 17... Så, eller dengang jeg var 17, så pludselig så var jeg sådan... Jeg tror, jeg var i gang med at tage noget antibiotika eller sådan noget. Og så var jeg sådan, jeg drikker ikke til den her gymnasiefest. Ja. Tog jeg til den ædru, og jeg gik bare amok. Jeg var bare sådan på. Jeg var sådan, fuck det, nu ser vi, hvor fedt jeg kan have det uden alkohol. Ja. Fuck, og det var den fedeste fest, jeg havde været til, indtil jeg blev 17. No way. Og jeg var helt ædru, men jeg kyssede, jeg ved ikke, om jeg kyssede 9 piger eller sådan noget. Og jeg var bare sådan, shit, on jeg fire. er den bedste. Fuck, og jeg var bare sådan, jeg behøver ikke alkohol. Og så stoppede jeg med at drikke alkohol i måske 3 år, indtil jeg var 20. Og så drikker jeg, altså der er noget vin her, så mødes jeg, hvis jeg mødes med en eller anden, og vi vil gerne have et glas vin, så drikker jeg lidt vin. Ja. Eller var der påskefrokost her forleden, så drikker jeg 2 glas vin. Ja. Men det er ikke, altså jeg drikker mig ikke fuld mere. Altså fredag var jeg ude at feste kl. 4, og jeg havde ikke drukket noget. Stærkt, man. Jeg synes, det er så fedt sådan noget. Og sådan at tænke over, fordi altså det er jo så sygt med alkohol, for det er jo det eneste stof, hvor folk tror, der er noget galt med dig, hvis du ikke gør det. Ja. Altså det er jo altid sådan noget coke, sådan, der er jo noget galt med dig, hvis du tager det, sådan noget. Men alkohol, så er der noget galt med dig, hvis du ikke tager det. Ja. Jeg synes, det er så spøjst. Men og så kunne sige, at yes, you're all wrong. Ja, nemlig. Jeg vil gerne, jeg gør ikke det her. Det er direkte mod status quo. Lige præcis. Og så mange gange folk har været sådan, og de tror jo ikke på en. Nej. Altså jeg siger, jeg kan køre bil lige nu. Ja, og jeg er stadig den, der er mest på til hele festen. Det synes jeg også, det er vildt nok, at du kan det. Men jeg ved, at de fleste mennesker kan ikke lide at være sammen med fulde mennesker, når de er ædru. Og jeg på en eller anden måde passer perfekt ind mellem fulde mennesker. Du er bare energetic, klar på at fest. Jamen jeg ved ikke, altså jeg føler også bare, at lige pludselig kan jeg få lov til at være skør. Fordi at alle andre er skøre med alkohol. Ja. Det er alligevel ret sjovt. Også det der med at få lov til at være skør. Det er sjovt, du siger det. Det der med at få lov til at være helt sig selv. Ja. Det er også et interessant spørgsmål. Ja. Hvor meget man egentlig er sig selv omkring folk, synes jeg. Det med at man hvor meget du egentlig holder igen. Fordi at det her det people pleasing er det jo egentlig. Altså at du ikke lige siger det et eller andet fucked up, fordi det er egentlig det du tænker, at den der person, han gør bare det der på grund af at han er sådan og sådan. Men du siger det ikke, fordi at det vil være underligt at sige, men det er egentlig sådan som du selv er. Så det synes jeg er et filter. Ja, lige præcis. Men så det som jeg også synes, så læser jeg noget omkring det. Det er med ham, det som jeg taler om, han hedder Chris Williamson. Han er fucking nice. Han taler om det, jeg tror det hedder Toxic Compassion. Chris Williamson. Ja, han har podcasten Modern Wisdom. Ja. Så taler han om Toxic Compassion i og med at hvis du ikke er dig selv over for andre, så alle de komplimenter du får, dem vil du ikke kunne sådan tage for dig selv. Altså det er egentlig ikke dig der får komplimentet, for det er ikke din egen person, dit ægte jeg som der får komplimentet. Det er det her filter som du har sat på, og den her person, det her persona som du har, som der har fået komplimentet. Men så er det også godt i forhold til hvis du bliver kritiseret. Hvis du bliver kritiseret, okay, det var på personaet, det var ikke rigtig mig. Men så man lever bare sådan en falsk. Også det her online univers, det skaber jo også personer, fordi du bygger jo en online person. Ja. Og du bygger det præcis som du vil have den. Du kan lave lige hvad du vil. Du kan jeg er den her, jeg fester hver dag, og jeg altså det er alt sammen det er virkelig personeopbyggende, det her online univers. Alle har sin Instagram, og sin Instagram, så har man, jeg gør det her, og jeg ligner en, der rejser hele tiden. Ja. Og der er ikke et eneste billede, hvor du er mindre glad, eller... Nej, hvor du ligger der og har tømmermænd af helvede, eller nej jo, det gør der jo måske, eller hvor du bare har snot hængende ud af ørerne, og snot ud af næsen, altså hvor du bare på dit aller værste. Det synes jeg også er spændende, jeg synes det er fedt at kigge på, sådan, og tænke på vores sociale medier. Jeg tror, det er også noget som, det er en mental model,
jeg kan prøve at snakke om mental models. Jamen jeg vil gerne høre, jeg ved ikke lige helt så meget om mental models. Mental models, det er sgu meget nice, men en af dem, det er, jeg tror det er social media racer, og det er bare at tænke over, hvis du ser et eller andet mega fedt billede, hvor du bare bliver, hvor du kan mærke sådan jaloux indeni, sådan, fuck, jeg vil ønske, jeg var den person, jeg vil ønske, jeg var derovre, eller jeg vil ønske, jeg så sådan derud, eller et eller andet, så skal man bare tænke over, at okay, der er 50 værre billeder, som han var nødt til at sortere fra, for at vælge lige præcis det der. Så det tager nærmest al kraft fra sådan nogle forskellige ting, som du ser på sociale medier. Ja, men altså, det er jo ikke fordi, der ikke er mennesker, der er bedre end dig i alle mulige ting, og ser bedre ud end dig, men på en eller anden måde er det ikke dem, du skal sammenligne dig med. Du skal sammenligne dig med, hvad du var i går, eller hvad nu man siger, ikke? Ja, det er ikke rigtigt, det er rigtigt. Og altså, jeg ser det virkelig usundt. Altså, jeg prøver at bruge så lidt sociale medier som overhovedet muligt. Ja. Men jeg har jo også en Instagram-side, og det er på en eller anden måde, altså, jeg skal bare have en. Altså, mine Instagram-sider er rimelig lort, fordi jeg er ikke så god til det der med at kunne se godt ud på et billede og sådan noget. Jeg kan ikke, så jeg er dårlig til at finde ud af, hvordan fanden jeg skal manipulere virkeligheden til min egen fordel. Ja. Men hvis man kan det, så er det jo fucking sygt på sociale medier. Jeg har venner, der ikke, der stort sådan kan have en samtale med en pige, men score masser af damer igennem deres Instagram, fordi deres Instagram ser fed ud. Det er crazy sådan noget. Ja. Men sådan, jeg vil også ønske, at jeg skulle lade være med at bruge sociale medier. Men det, på grund af det arbejde, som jeg har, så er jeg jo nødt til lige at være lidt. Du skal jo være ekspert i det. Det er fucking noget, synes jeg. Fordi jeg ville ønske, at jeg bare kunne sige, fuck det der. Altså, der er jo ikke nogen grund til det. Der er jo ikke noget, du får ud af det. Ja. Som sådan. Hvilke, altså har nogle tips til mig, i forhold til, hvis jeg skulle lave en bedre Instagram-side? Skulle lave en bedre Instagram-side? Når du scorer damer igennem det. Nå, det ved jeg ikke. Hvad fanden laver man ellers? Det kommer an på, hvad du vil lave med. Hvis det skulle være Troy's Oracle her, hvis det skulle være den Instagram-side, så skal jeg også have. Så er det helt anderledes jo. Ja. Men så damer, det har jeg ikke nogen idé. Det gør jeg slet ikke selv heller. Der er ikke noget. Nå okay, det er ikke altså jeg ved ikke, hvorfor folk laver Instagram. Altså jeg tænkte bare, det var for at score damer. Det er mig, der er lidt nede. Det kan også godt være, det kan sagtens være det for damer. Men det er også, altså, hvis man ser det fra det med at score damer på synspunkt, så er det jo egentlig bare at blive influencer og vise alle de bedste sider af dig selv hele tiden. Ikke vise noget. Ja. Nej, måske. Sådan som jeg ser, hvis jeg skulle lave sociale medier, så vil jeg vise alle de ting, som jeg interesserer mig for. Alt det der, sådan så det er så meget mig, mit ægte jeg, som overhovedet muligt, sådan så der ikke er noget som helst persona. Fordi så er jeg 100% sikker på, at dem, som der følger mig, det er måske en meget nichet person. Altså meget nichet følgebase, og der er måske 1.000-2.000 mennesker, som der er interesseret i lige præcis de samme ting som mig. Men så ved jeg, at de 1.000-2.000, de er helt vilde med præcis, hvad jeg laver, og de er totalt fan, og de elsker lige præcis, hvad jeg elsker, og ikke hvad en anden persona af mig har sagt, at det her, det er sådan, jeg gør, og er bare perfekt. Jamen, jeg tror også, det er derfor podcast er blevet så populær, fordi altså, det er ikke, altså, det der tv, man gider ikke se sådan 15 minutters tv-klip, hvor de har interviewet nogen, og det er bare sådan, de stiller lige 5 spørgsmål, og der er 10 sekunder svar. Man gider ikke, man vil gerne have noget ægte. Folk savner det. Det er derfor, folk sidder og hører podcast i 3 timer. Virkelig. Og det er også der, jeg får min motivation til. Jeg vil gerne lave podcast, fordi jeg synes, det er fedt at sidde og snakke med folk, og man kan sådan sidde og snakke om alle mulige ting. Ja, og det er råt. Der er ikke sådan noget, og det skal være råt. Ja, det er også sådan noget som, det er sjovt, du nævner, jeg hader virkelig sådan noget talkshows. Fordi det er vist, jeg tror vist, størstedelen af dem er scripted. Alle sammen. Det hele er blevet planlagt på forhånd, hvad du kommer til at snakke om, hvad du kommer til at skulle sige, nogenlunde omkring retningen. Der er ikke noget ægte ved det overhovedet. Det er rent bare sådan publicity, at de skal ud og snakke om det her. Og så. Ja, men altså det er derfor det er blevet så populært. Ja. Altså det er fordi det er råt, og det er ægte. Og folk vil gerne have ægte, og det ægte, det der er mest ægte, det er også det, der vinder til sidst, føler jeg. Altså hvis du prøver at være fake på din podcast, efter noget tid, så skal du nok blive taget. Altså jeg tror også, det er ikke tilfældigt, at Joe Rogan, han er den mest populære. Altså han forbereder sig ikke, han forbereder ikke nogen spørgsmål. Han læser måske lidt om personen, så han ved, hvad det handler om. Altså lige deres bog, hvis de lige kommer ud i en bog. For eksempel, eller læser en halv i natten eller sådan noget. Men han forbereder sig ikke nogen spørgsmål. Han er bare nysgerrig og spiller dum. Ja. Han er bare sådan, jeg vil gerne vide mere. Ja. Fortæl mig mere, det handler ikke om mig, det handler bare om min nysgerrighed, ikke? Det er fucking fedt. Jeg synes virkelig, at podcast, det er en helt anden verden. Jeg er blevet så glad for at have fundet podcast. Men også, nu snakker du om bøger. Det synes jeg virkelig også. Det er faktisk også noget, som jeg vil høre om nu, hvor du nævnte, at du har læst Elon Musks bog. Hvad for nogle bøger er din top tier? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes, jeg læste en bog, der hedder Crime and Punishment. Af Michel Foucault?
Nej, okay. Fjodor Dostoyevsky, jeg kan slet ikke sige hans navn. Dostoyevsky, ja. Altså, den er god. Jamen, jeg har også godt overvejet at læse hans... Men altså, jeg læste den for nogle år siden, og jeg var ikke sådan helt gammel nok til at forstå den, men mere og mere, så sådan tit tænker jeg tilbage på den der historie, så tænker jeg sådan, det giver mening. Ja. Også en anden bog er også, han er faktisk min yndlingsforfatter. Dostoyevsky? Jeg kan slet ikke sige det. Dostoyevsky. Fyodor måske. Fyodor Dostoyevsky. Det er også lige meget. En, der hedder The Brothers Karamazov. Den er også god. Den har været på min want to read list på Goodreads jeg tror lige siden jeg begyndte at læse. Jeg har virkelig haft overvejet at læse den i lang tid, men den er god lang, er den ikke? Jo, den er, jeg ved ikke, 1000 sider eller sådan noget. Det er rimelig vildt. Så det er sådan en rimelig solid bog. Hvornår læste du den? Men måske 1,5 år siden. Okay, frisk. Men det handler om sådan 3 brødre, og så er det meget sjovt, hvordan hver bror, han har sin egen livssyn på verden. Og så ser man, hvordan de udvikler sig igennem historien. Og så kan man så tydeligt se, hvordan der er nogle livssyn, som er fuldstændig ødelæggende for en. Og man kan se livssyn, jeg har også hørt, man kan se dem i virkeligheden. Du kan se folk sådan, ham der, han er sgu da præcis ligesom den der bror der. Ja. Og det er sådan, og i Crime and Punishment, så er der en, der prøver, eller han får det oplagte mord. Alle undskyldninger til at lave det. Og han sådan, altså jeg gider ikke røbe for meget, hvis folk gerne vil høre det, men altså nu røber jeg lidt. Altså han får muligheden for at slå en irriterende gammel tyran ihjel. Altså hun er tyran i sin familie, hun ødelægger livet for mange mennesker, hun er irriterende, hun har en masse penge, og han vil bruge de penge på noget godt i verden. Hun er alene hjemme, han ved, at han kan gå derhen og slå hende ihjel. Og tage pengene, og så kunne bruge de penge på noget godt. Han slår hende ihjel, så folk ikke skal lide af hende mere, plus han får pengene, som han vil bruge til noget godt, fordi han ser sig selv som en han forestiller sig, hvad vil de største mennesker tilbage i tiden gøre i hans situation. De vil gøre noget great, og det han skal bruge nogle penge til det. Han vil gøre noget great for verden. Så alle undskyldninger ligger klar til at slå hende ihjel. Han går hen og slår hende ihjel, kommer væk fra det, han bliver ikke taget, han kommer væk, der er ikke nogen der ser ham, men han lige så stille falder hans mentale fuldstændig fra hinanden, fordi du kan ikke bare slå en ihjel. Selvom en undskyldning er der er en eller anden, der vurderer dig. Ja. Det er der han siger, eller i bogen, så er det sådan, han tror ikke på Gud, fordi han er ateist, ham der er hovedpersonen, der slår ham ihjel. Men lige så stille, så bliver han lige så stille indrømmer man for sig selv, at der er et eller andet, der er i hvert fald et eller andet, der gør, at du ikke bare kan slå en person ihjel og komme væk med det. Selvom du ikke bliver taget udefra, så bliver du taget indeni. Ja. Så det er ret fascinerende. Det er også et fedt koncept. Jeg har også tænkt over det ofte, det med, og hørt det fra podcast også, at sådan noget med, han snakker om det, Alex Hormozy. Jeg ved ikke, om du kender ham. Nej. Nå, men han siger, you'd know. Altså, you'd know, du vil vide det. Det kan godt være, der er ingen andre, der vil vide det. Der er jo ikke nogen, der ved omkring, om du lige slacker den ene dag, men lige at du lige slacker med om hjemmesiden, fuck det, jeg dropper bare lige det der. Men du ved det inderst inde. Og så begynder der at komme ligesom, det fodrer ligesom på det her lille haltende, og så hvis du slækker lidt på det der, så jeg kan lige så godt lige slække derover og derover, og lige pludselig så det accumulator. Og ikke kun slack, også noget som det ved jeg ikke, jeg har det med sådan, eller stjæle, eller lige sådan for eksempel i mit køkken, så er der jo masse mad, der ikke er mit. Sådan, det går nok. Jeg tager lige en pose mandler her, jeg gør lige det her. Og altså, det kan godt være, at de ikke opdager det, men der er en eller anden, der ser det, ikke? Det er det, man ved det bare selv, og så du siger ligesom til dig selv, ved at gøre de ting, okay, jeg er den type person, der gør det her. Der bekræfter du for dig selv, altså det kan godt være, at du ikke får noget lort for det overhovedet, men du ved det selv, og du ved, at du siger til dig selv, bekræfter det hver gang du gør det her. Jeg er typen, der ikke lige gør mit bedste. Jeg er typen, der lige napper det her, bare lige fordi, eller jeg er typen, der bare lige drikker mig fuld hver gang jeg er ude at drikke. Så der er så mange ting, hvor man bør være lidt mere opmærksom på de små handlinger. Men man rådner sig selv på en eller anden måde, ikke? Helt klart. Fordi man bliver mindre og mindre ren, og det er også sådan spiraler. Du starter det her, og så kører man lige så stille, og så bliver det værre og værre, ikke? Det er sgu nice. Jeg bør virkelig læse dem. Crime and Punishment, og så har jeg også hørt, at flere af hans bøger skulle være rigtig gode. Der er også nogle jeg er i gang med at læse The Idiot nu, af ham også. Ja. Kindle er lige der. Jeg finder bare bøgerne på nettet, så downloader dem ned som Kindle. Easy. Gratis. Ja. Er også gratis, ikke? Ja, det er så smart. Jeg har virkelig overvejet at købe en Kindle.
Jeg købte den brugt for, jeg ved ikke, 300 kroner eller sådan noget. Det, genialt. Men jeg har godt nok ikke, altså i lang tid, eller i de sidste halvår har jeg næsten ikke læst, fordi jeg har haft en masse andet lort, jeg skulle læse, ikke? Sådan er det. Men hvad hedder det, jeg kan godt lide at læse. Jeg har også læst nogle, jeg har læst mange bøger, jeg kan sgu ikke huske, hvilke nogen jeg synes, det var ekstra gode. Har du så nogle personer? Altså sådan nogle... Altså jeg læste David Goggins bog. Den er også fed. Can't Hurt Me? Ja. Har du læst den? Ja, jeg har læst den. Ja, jeg synes, hans motivation er ude af den her verden. Det giver ikke nogen mening. Men han har også bare været igennem helvede. Vildt helvede og kommet ud af det. Ud på den anden side, ikke? Ja, det er sgu crazy, at der er nogen, der kan sådan noget. Ja. Men det er også bare motivationen. Også bare det der med at tænke over. Jeg tror også, det kan implementeres på andre faktorer end bare rent fysisk. Altså når du er på når du er på sådan et tidspunkt, hvor du tænker, jeg magter faktisk ikke længere. Nu kan jeg virkelig. Jeg føler mig virkelig burned out. Nu kan jeg ikke længere. Så siger han, det er bare de 40%. Nu er du 40% henne. Du har stadig 60%. Det er rent psykisk. Du skal bare presse dig selv igennem. Lige tage det næste skridt. Bare fokusere på hvert enkelt skridt. Så kommer det lige til selv. Og altså, hvis du vil du kunne løbe 100 km lige nu. Det synes jeg. Der er ikke noget, der stopper dig. Og endda hvis du er tyk, du vil kunne løbe 3 maratoner i streg. Altså måske 2 maratoner. Men seriøst, du vil kunne løbe 2 maratoner, før du falder om og dør. Altså det er det. Det er rent mindset, ja. Det er jo på en eller anden måde bare mindset, der stopper dig for at løbe en maraton lige nu. Ja. Altså det kan godt være, det er dumt også for ens leder og sådan noget, fordi de bliver fuldstændig bollet, men jeg kan godt lide den idé om, at jeg kan ikke mere. Hvis din mor var ved at dø, så har du rejst op, og så har du kørt videre, ikke? Det kan man jo vildt ikke sige. Du kan ikke sige, jeg kan ikke mere. Nej. Du har ikke lyst til mere. Nu kan du, nu magter du ikke mere, faktisk. Det er det, du prøver at sige. Nemlig. Jeg synes, det er også en fed tanke også, hvis jeg ved ikke, hvad laver du af fysisk aktivitet? Laver du noget? Jeg pumper jern, og så løber jeg. Løb, lige præcis. Løb, den er så vild, når jeg jeg tror, jeg bruger for en pause eller et eller andet. Ja, man må ikke. Pause, den idé kommer op igen. Man skal kvæle den ihjel. Ja. Altså, jeg er først lige begyndt at løbe. Jeg har løbet måske 3 måneder, og den kommer hele tiden op. Stop nu. Du kan bare lige stoppe og tage en pause. Og jeg ved bare, at jeg må ikke, fordi så fodrer jeg den del af min hjerne, som har den idé. Og den skal kvæles. Den skal kvæles ihjel, indtil den ikke kommer op igen. Men det sker også ofte, hvis man sidder og laver styrketræning, sådan, nu begynder det at blive hårdt. Hold up, lige et øjeblik, skal lige tage en gang til, fordi det var slet ikke nok. Jeg var ikke helt færdig der. Altså jeg er nødt til lige at køre den helt ud, før at det er done. Han er kæmpe inspiration, virkelig. Ja. Men også en sjov meme. Ja. Det er så meget sjovt. Ja, husk at lifte boats. Helt lort. Han er så sjov. Men han har virkelig nogle gode ting. Men er der andre end David Goggins? Men jeg hørte, du snakkede om Jordan Peterson. Ja, Jordan Peterson. Altså hvis jeg har hørt, jeg har også læst hans bøger, eller 2, halvanden af hans bøger. 12 han Rules kommer for snart med en ny bog, der hedder We Who Wrestle with God. Som handler om, det handler om religion, og han siger, jeg hørte ham sige i et interview, at selvom du tror, du er ateist, så er du ikke ateist. Og det finder du ud af, efter du læser min bog. Okay. Eller han forklarer det også tit, det han har. Men altså, ham her har hørt alt for mange timer af. Altså, seriøst, jeg tror, jeg har hørt måske 250 timer af ham. Frist. Jeg elsker bare at høre ham snakke. Der er ikke nogen, der kan formulere sig som ham. Og hver gang han får et spørgsmål, så stopper han, og så kigger han bare ned i jorden og tænker. Og så kommer han med sådan... Han er spot on hver gang. Ja. Det er virkelig... Det er uhyggeligt. Han er crazy god. Ja. Men jeg tror også, det kommer med en... Igen, jeg tror også, han har... Der er jo også et eller andet deroppe. Han er rigtig klog, men hvis du hører... Altså, han har brugt... Da han var 20, så begyndte han at skrive sin første bog, Maps of Meaning. Nå. Og han skrev 4 timer hver dag i 15 år. Holy shit. 15 år skrev han. Bare hver dag. 4 timer hver dag. Og så sagde han, eller var det 3 timer hver dag, og så sagde han, og det var de 3 timer, jeg skrev. Jeg tænkte over den 6 timer hver dag. Og han sagde, det var virkelig hårdt. Og det var også derfor, da han var, jeg ved ikke, 23 eller sådan noget, 24, så begyndte han også at træne alt muligt, fordi men han mentalt kunne han ikke blive ved med at håndtere, og skulle tænke så meget over den bog. Han er virkelig en dyb tænker, og jeg kan godt lide, jeg elsker at høre på ham. Er det også der, du blev introduceret til Dostojevski? Ja. Han snakkede også om, jeg hørte hans Lex Friedman podcast, hvor han siger, at det er den bedste bog i hans mening. Brothers, den der... Ja, Brothers Come Off Tough. Jamen, det er en god bog. Ja. Men det er sådan lidt som om, at den vokser på en. Jo længere tid der er gået ved siden jeg læste den, jo mere får jeg lyst til at læse den igen. Og jo mere sådan...
Men det var også, altså, det er også en god historie, når man læser den. Men når man læser den, så er det bare sådan, det er en god historie. Men så sådan efter, så tænker man, så vågner man op om natten og tænker, shit, det giver mening nu. Altså den vokser på en faktisk. Så det er ikke en, jamen jeg føler, at sådan nogle slags bøger, så skal man lige sidde og tænke over det, når man sidder og læser det. Men det er også bare nederen at skulle sidde og tænke over, hver gang du har læst en side, okay, hvilke filosofiske meninger er der bag det her? Ja. Så er det federe bare at begynde at se det i hverdagen, sådan, ham der, den skulle da rimelig meget om. Sådan nogle bøger, synes jeg er det fedeste bøger, hvor du læser det, og så kan du gå ud, efter du har læst et kapitel, og allerede begynde at se, bum, der var det der, eller prøve noget af, for eksempel. Jeg har læst, en af de første bøger, jeg læste, det var, eller ikke en af de første bøger, da jeg begyndte at lave virksomhed, så var en af de første bøger, jeg begyndte at læse igen, det var, hvad fanden hedder han? How to Win Friends and Influence People af Dale Carnegie. Og der er der også alle mulige regler, bare sådan, brug folks navne, vær mere interesseret i andre end dig selv, og alt sådan noget. Og så det er bare regler, du bare kunne gå ud og bruge med det samme, sådan så at man ikke glemmer det. For jeg føler, at du kan læse noget nok så hurtigt, og så har du læst den bog, og så kan du sige, jeg har læst den her bog her, nice. Men så, hvad har du lært af det? Hvad går du og implementerer fra den bog? Det synes jeg, det er sjovt. Min kæreste Marie, hun spurgte mig, jeg havde lige læst en bog, jeg sad og tænkte, fucking fed bog, jeg er lige blevet færdig med den, og mega nice bog. Så jeg, nå okay, hvad har du lært? Og så det kunne jeg ikke rigtig svare på, skulle jeg til at lige at tænke over det, og alt sådan noget. Så det åbnede ligesom mine øjne for, at bøger, synes jeg, skulle ikke bare skal speedes igennem, for at kunne sige, at du har læst den her bog her. Det er mere for at kunne sige, hvad har du lært fra den her bog, og hvad... Ja, og jeg synes også, det handler man kan ikke rigtig lære visdom. Altså man kan ikke læse sig til det. Altså lidt kan man godt, men det skal virkelig sådan... Altså det er sådan... jeg tror man kan få mere visdom af sådan en bog, end man kan få af 5 self-help-bøger. Ja. Altså, så nogle gange er det fint at have en regel, man skal gå ud fra. Og det er fint at vide, men på en eller anden måde skal man selv opleve det. Man skal selv gå igennem det. Man skal selv komme ud på den anden side, og så gro som person. Man kan ikke på en eller anden måde læse sig til at gro. Nej, men jeg synes det er lidt ligesom en løbesko. Det er en måde det gør det sgu lidt nemmere at komme derhen. Så du får ligesom nogle guidelines til, hvad der er smart. Men det er også derfor, der er så mange forskellige ting at opnå det på. Men det er jo bare alder, at du skal, men så også blive ved med at undersøge og lære og prøve at læse og implementere de ting, du læser igennem livet og sådan noget. Det synes jeg det er en livslang læring. Ja, jeg føler også, en af mine venner, Charlie, jeg ved ikke, du kender måske ikke, men jamen, jeg har set lidt på podcasten. Ja. Han har det med sådan, han kigger virkelig meget indad og finder alle mulige, ofte sådan nogle svar derinde, og jeg tror virkelig også, man kan, på en eller anden måde føler jeg, at man har jo en mavefornemmelse af næsten alt, ikke? På en eller anden måde er visdommen et eller andet sted. Og nogle gange så føler jeg bare sådan, jeg ved ikke, visdom kan komme indenfra. Sådan, man kan fange det indenfra på en eller anden måde. Helt klart. Så det er jo som om man allerede har meget visdom, men man måske ikke forstår det eller kan implementere det på en eller anden måde. Ja, men jeg føler bare, at det er noget, hvor altså man bliver bare gennet væk fra den her mavefornemmelse hele tiden. Sådan, fordi altså, selv fra skolesystemet, altså, hvis du sidder og føler, at du fucking elsker virkelig matematik, lad os sige det, og du bare synes, at jeg hader dansk, jeg har ikke noget behov for at lære dansk, altså jeg vil da sige, at du gerne vil snakke engelsk resten af livet, du gerne vil lære internationalt, så har du ikke noget behov for at lære dansk. Men sådan, hvis du har virkelig noget, som du gerne introducerer dig for, hvad fanden snakker vi om? Altså, jeg ved det ikke. Hvad var det, du lige snakkede om med... Jeg sagde et eller andet med, at visdom kunne komme indenfra. Ja, lige præcis. Så, men at sådan noget som skolelivet, de siger, gener dig hen i en retning, som du skal følge den her. Din mavefornemmelse, den der måske, den behøver du ikke at lytte så meget til lige nu. Nu skal du bare lige gøre de her ting, fordi det er sådan, vi har sat det op for dig. Så jeg synes, at det er svært at finde den igen. Jeg har hørt så mange sådan råd omkring, du skal følge din mavefornemmelse. Altså, jeg aner ikke, hvad fanden ens mavefornemmelse føles som efterhånden. Ja. Har du nogen, altså, er du nogen former for religiøs? Overhovedet ikke. Nej. Jo, altså, det kommer også an på, i hvilke aspekter af religiøst det er. Altså, jeg synes, der er fede ting fra de forskellige. Altså, sådan noget som, altså, kristendoms etikker, altså, at de ting, som man bør gøre, at du bør ikke dræbe og alt sådan noget, sådan, og være god. Altså sådan, og det at være et godt menneske. Ja, lige præcis. Og, sådan, og ikke, bare være et godt menneske egentlig. Bare en måde, du bør leve dit liv på. Men sådan noget som at sige, at
der er bare en Gud, og du kommer til at komme i himlen, hvis du gør alle de her ting her. Altså hvis du giver os det her og det her, og giver os de her penge måske, og gør alt det her, at der så kommer et efterliv eller et eller andet. Det synes jeg er svært for mig at blive overbevist om, i og med, at jeg ikke kan se noget bevis på det. Altså jeg har jo ikke noget... Altså jeg kan måske godt se, at okay, jeg får et bedre liv, hvis jeg lader være med at dræbe. Det er sgu meget nice. Hvis jeg bare ikke lader være med at lyve, så kan det godt være, at jeg træder nogle folk over tærnen ved at sige, hvad jeg faktisk føler, og jeg fortæller dem sandheden. Men så har jeg det bedre med mig selv, og jeg kan sige, hvad jeg egentlig rigtig vil, og folk kan lide mig for den, jeg faktisk er. Og ja, alle de andre sådan, ting, som man bør gøre, de sådan good deeds, det leder til et bedre liv. Men jeg kan ikke se, hvordan at man ender i himlen efter livet. Nej. Kunne du forestille dig nogen form for karma, der findes? Tror du, gode mennesker får gode ting? Ja, altså... Nu er du lidt på udebane. Jamen, det er lidt tricky, fordi at, altså, ja, det kommer an på, hvordan du gør gode ting. Altså, hvis du gør gode ting igen og igen og igen, så tror jeg bare, du omringer dig med folk, som der også gør gode ting, og så kan du ligesom, altså fordi hvis du bliver ved med at være god rundt omkring folk, som der bare røvrender dig hele tiden, så finder du måske ud af, at du er i den forkerte vennegruppe på et eller andet tidspunkt, og så kommer du hen til, så du kommer hen til andre men det er den settings. Der compassion, hvad var det du sagde før? Den der toxic compassion. Toxic compassion, ja. Det er det jo lidt sådan, så bliver du ved med at tilgive en eller anden mand, som smadrer dig. Ja. Ikke? Det er jo ikke så smart at tilgive ham, måske skulle du ikke tilgive ham på en eller anden måde. Ikke? Ja, det er selvfølgelig rigtigt, så der er det sådan noget, men så bare være bevidst omkring sådan noget, og være klar over, at okay, det er ikke sådan nogen, som jeg vil være omkring. Altså, ja, du kan jo ikke ændre. Det er noget, som fra stoicismen, det er nærmest også religiøst, at man følger dem. Det er jo regler, som de har omkring livet. Hvordan man burde opføre sig eller sådan noget. Men altså, du kan ikke kontrollere, at ham der bliver ved med at slå dig. Men du kan jo kontrollere, at du ikke er sammen med ham længere. At du bare, okay, fint nok, at jeg tilgiver ham måske, og så går jeg bare mine vej. Og så er jeg ikke ligesom ham. Følger du meget stoicismen? Altså jeg følger det ikke som sådan, men jeg prøver at implementere det i min sådan, tankegang og dagligdag og sådan noget, og sørge for, at hvis nu at altså jeg kan mærke, at jeg begynder at blive sur over et eller andet, der er en eller anden, der pisser mig af med en eller anden holdning, eller et eller andet, de lige har sagt til mig, og så lige tænke over det en gang. Bare lige, okay, præsident Abraham Lincoln, han gjorde noget fedt, hvor hvis han blev skidesur på folk, så skrev han et brev til dem, og så inden han sendte det afsted, så lagde han det lige i skuffen, og så kiggede han på det nogle dage efter. Og så kom han i tanke om, okay shit man, det var totalt overreaktion. Sådan, bare lige, altså ens følelser er ikke ens jeg. Man er nødt til lige at være opmærksom på, at du kan sagtens lige råde over det. Du kan jo sagtens beslutte, okay, har jeg lyst til at være sur nu? Altså det er jo ren beslutning omkring, du har lyst til at være sur, eller om du har lyst til at være tilgivende, eller sådan noget. Følelsernes intensitet kan bare godt bedrage en lidt nogle gange. Altså, men altså, hvis du bare er rationelt tænkende og tænker, okay, jeg får jo ikke noget ud af at sidde og skælde ham her ud, fordi han lige har sagt det her, så kan man jo bare lade sin dag gå an, og så bare gå videre igen. Det er vigtigt at reflektere over tingene, ikke? Ja. Der er mange, der bare lever som reaktioner. De bliver bare sådan, fuck, så det næste, og så det næste, og så det næste. Ja. Og til sidst falder de helt ned, de stopper aldrig og tænker, nu er jeg her, hvad er det jeg egentlig laver? Hvorfor er det egentlig jeg reagerer, som jeg gør? Er der et eller andet, er der en grund til det? Er der et eller andet, jeg kan få fra det? Hvor fanden kommer den her vrede et eller andet fra, ikke? Ja, og sådan, hvordan skal jeg så reagere til det her? Altså, det er jo nærmest ikke nogen tanke bag de reaktioner, som de gør. De gør det bare. Det kommer bare en reaktion, og så er det bare med de ting, som de har oplevet igennem livet, som der hjælper dem til at lave den præcise reaktion, som de har. Så føler de, at de har lært de her ting igennem livet, og det er måske bare nogle forskellige erfaringer. De er blevet udsat for nogle forskellige stimuli, og de har oplevet forskellige ting, og så reagerer de på en bestemt måde. Der er ikke noget sådan, der er ikke noget kompas til deres beslutninger. Så der synes jeg, det er også noget, jeg har taget med fra stoicismen, det er at lave journal, skrive dagbog hver aften. Det har hjulpet rimelig meget med at tænke over sådan, okay, hvad har jeg lavet i dag? Synes det var spændende at lave det her? Hvordan følger det, da jeg sad og jeg blev faktisk rimelig fucking sur over den her person, der gjorde det her i dag? Hvordan reagerede jeg på det? Skal jeg være bedre til at gøre det på et andet tidspunkt? Eller hvis man står over for et svært valg, så okay, hvad vægter nogle forskellige ting højt, sådan vægter de forskellige ting for at tage en beslutning. Hvor lang tid har du skrevet dagbog?
Jeg tror, jeg har skrevet det siden i hvert fald over et år. Over et halvt år. Over halvandet år, tror jeg måske. Og hvordan fungerer det? Du har bare dagbogen ved siden af dig i sengen? Nej. Eller hvad? Nej, så jeg har en aftenrutine, som der ser ud, at halvanden time før jeg skal ligge og sove, så begynder jeg at gøre mig klar. Så begynder jeg sådan ligesom at sætte et dæmpet lys på, i stedet for sådan et skarpt lys, der bare virkelig fucker mig øjnene. Og så begynder jeg at gå ud og vaske ansigt og gøre sådan lidt ansigtsrutiner og børste tænder og lægge mod. Lige gøre det helt færdigt, sådan så man er klar til at gå i seng. Og så går jeg ind, så skriver jeg dagbog. Det tager måske kvarter 20 minutter, alt afhængig af hvor meget jeg har i hovedet. Og så jeg har skiftet lidt imellem hvad jeg har sådan skrevet om. I starten der var det bare tankemylder. Bare få det hele ud. Det som der faldt mig ind, at det som der var sket i løbet af dagen. Måske var der en eller anden stor begivenhed, som der sådan, og det her, så tænkte jeg det her, og så tænkte jeg det her, og så tænkte jeg det her. Men nu har jeg læst en bog, som der hedder Think Like a Monk, af Jay Shetty. Og der snakker han omkring, hvordan man bør revidere over det du har lavet i løbet af en dag, og så tænke over forskellige processer, som du har haft. Det kan være alt fra, at du har stået og lavet mad, til at du har cyklet. Det kan være, at du har måske cyklet til skole uden musik, cyklet tilbage fra skole med musik. Hvad kunne du bedst lide? Sådan vurdere dine processer i slutningen af dagen, og så se på, okay, jeg hader faktisk at gøre det her. Hvorfor bliver jeg ved med at gøre det her hver dag? Så kan man begynde at danne sin hverdag ud fra ting, som man synes er interessante. Som man ikke går og laver noget, man synes er lort hele tiden. Men også sådan en ting, hvis du har strugglet med at gøre et eller andet sådan, så for eksempel så glemte jeg jeg havde fået i studentergave, havde jeg fået et ur i studentergave. Rimelig dyrt ur. Så havde jeg glemt det op i Fitness World i en af skabene. Og så jeg havde det så stramt med mig selv, at jeg så klandrede mig selv så meget. Men så bruger jeg så stoicisme til lige at tænke over, okay, jeg kan jo ikke rigtig godt få det noget nu. Nu er det sket. Nu må jeg lige tænke over, hvad kan jeg gøre så herfra, i stedet for at man bare ligger og klandrer sig selv hele tiden. Fuck, jeg glemte det her, og fuck, jeg gjorde det her, og jeg hader bare mig selv for det her, og alt sådan noget. Så kan man så tænke næste skridt, i stedet for at man bare bliver det samme, og lader, som du siger, blive kastet rundt, og bare reagere på, hvad der nu end sker. Så det synes jeg er en god måde at kigge på dagen. Er der noget, sådan, kører du også noget taknemmelighed, hvor du sådan, jeg er glad for, at det her skete, så skriver du også det ned og sådan noget? Ja, altså... Læser du nogensinde din dagbog? Det synes jeg, det er dårligt til at gøre, men det er fucking fedt at gøre. Altså at kigge tilbage på og sådan, okay, jeg havde samme problemer. Hvad gik jeg og strugglede her meget med dengang? Og så det ændrer sig rigtig meget hele tiden. Altså sådan noget som, jeg tror, jeg kan ikke helt huske, jeg læste det forleden, men at der var min mobil et kæmpe problem. Altså sådan, jeg 6 timer på mobilen om dagen, og sådan, altså virkelig bare lavede nærmest ikke andet. Og så der sad jeg bare og svinede min mobil til og sådan alt det der sådan noget goggin shit, hvor man bare sad og fuck you! Ja, totalt bare sidde og brage den på sig selv, og så at komme videre så til at tænke over, at man så har ændret sig og klare noget rimelig meget bedre. Men der er masser af ting ved det, fordi taknemmelighed, så har jeg også begyndt at gøre om morgenen. Det har jeg prøvet også i en lille periode, hvor jeg skriver morgenjournal også, hvor jeg så skriver 5 ting, som jeg er taknemmelig for den morgen. Men det synes jeg, det magter ikke. Så vil jeg hellere bare være lidt mere taknemmelig i løbet af dagen, og så tænke over, og så kom i tanke om aftenen, det var fandme lækkert da jeg cyklede, og jeg kunne lige se solen stoppe, og der var togen var mega nice, eller der var frost på græsset, eller sådan noget. Sådan nogle små ting, det vægter rigtig højt, at lægge mærke til det. Og så jeg sørger for, at man ikke bare hele tiden er et andet sted, end hvor du er lige nu. Altså sådan, lige nu vil jeg gerne være helt optaget af den her samtale. Jeg vil ikke sidde og tænke over, hvad skal jeg nu senere også? Jeg skal også huske, at jeg skal op og træne, og sådan noget. Sådan, så at man bare er i det hele, lige i sekundet. Det synes jeg, at journal og tænke over taknemmelighed senere på dagen, det kan hjælpe med at sørge for, okay, var du grounded? Var du i nuet i løbet af dagen? Ja, fordi man skal hele tiden, man skal ofte et sted hen, ikke? Man har sådan alle mulige planer. Skal det her, skal det her? Det er også fedt at have, men det kan også godt nogle gange blænde en fra, at man lige pludselig står et eller andet sted, og det er faktisk virkelig, altså du kan nogle gange stå og kigge på solen, og så er solen på vej ned, og du tænker bare sådan, jeg skal over og hente den der cykel, før at den bliver snuppet, fordi jeg glemmer låsen, eller andet små ting, og man står bare der. Du står faktisk på en planet, der snurrer rundt om en kæmpe brændende ildklump midt i et univers, som ekspanderer hurtigere end lyset. Altså det er sådan noget, nogle gange er det fedt bare sådan, jeg kan godt lige kigge op og tænke sådan,
fuck, det er vildt det her. Ja. Og sandsynligheden for, at jeg får lov til at være her og opleve, hvad jeg oplever, er minimal. Så jeg kan mindst være taknemmelig en gang imellem, ikke? Det er så fucking vildt. Også at man er sådan nogle trivielle ting, som at en cykel måske bliver stjålet. I det store og det hele. Altså, hvis man zoomer langt nok ud, så kan man ikke engang se, at der er jorden. Så kan man ikke se, at jorden er der. Det er jo mikroskopiske ting i en lille bitte, et kæmpestort univers, som der bare, altså, vi lever i et glimt af et sekund for hele jordens liv. Så det er så sygt, at vi er her på det tidspunkt, som vi er på. Så jeg synes, det er og så med den tanke skal man passe på, at man ikke falder ned i sådan noget nihilisme. Ja. Nå, okay, vi er her lige i så kort tid, så er det vel ligegyldigt. Men det er jo ikke ligegyldigt for dig. Det er jo ikke ligegyldigt for din familie. Altså for dig oplever du alle følelserne. Ja. Så på en eller anden måde, hvis man zoomer så meget ud og siger, at alting er ligegyldigt, så har du zoomet for meget ud til, hvad der er relevant for dig. Ja. Jamen det er også en fin balancegang med det der. Med at men jeg synes, det er rigtig brugbart at tænke over døden. Altså tænke over det med, at du kommer til at dø på et tidspunkt, og folk, som du tænker over, altså folks kritik af dig, som du, okay, jeg gør måske ikke lige det her, fordi at X-personen synes, at det vil være lidt spøjst, og så tænker jeg, så prøver jeg lige at tænke over, okay, lige nu så lader jeg den her ene person styre, hvad jeg gør med mit liv. Den her ene person er død om 100 år, og folk kan ikke huske den person rigtigt om 100 år. Folk kommer heller ikke til at huske mig om 100 år. Så der er det egentlig fuldkommen ligegyldigt om den person, hvad den person synes om, at jeg gør, hvad jeg har lyst til at gøre. Så det er også noget, jeg virkelig respekterer ved dig, at du sådan, for det laver bare en podcast. Altså, jeg ved ikke, om du tænker, om der er nogen andre sådan, fuck, jeg tænker nu, hvis den her person ser, at jeg har lavet en podcast, eller ser nu, hvis en person har tænkt over, hvad den person tænker over, at jeg snakker om det her på min podcast. Ja. Altså, bare sige fuck det, altså det er jo fuldkommen underordnet. Altså, ja, men altså, jeg har altid været god til ikke at tænke så, altså det er ikke det, jeg ikke tænker over, hvad folk synes om mig, fordi det gør alle stort set. Men min far, han er, jeg har nok lært lidt af ham, altså han er nok ekstremt derude, fordi han er sådan, altså, han er sådan en blanding mellem lidt asocial og lidt autistisk. Aha. Og det gør, at han gider egentlig ikke have venner. Han har ikke brug for venner. Han har ikke brug for det der med at se godt ud i forhold til andre, fordi han melder sig bare fuldstændig ud. Han er ligeglad, han er uinteresseret, han har aldrig haft den der motivation til at have venner. Og det er jo ikke godt ikke at, eller det ved jeg ikke, det er jo forskelligt, det er jo hans vej. Og det er jo helt sikkert ikke min vej, men jeg har helt sikkert ejet noget af hans med, at jeg er sådan lidt, jeg er sgu lidt ligeglad, hvad folk synes. Det er jo, altså på mange måder er det jo lidt mærkeligt at lave et podcast. For eksempel så sad vi og så her i går, for nogle par dage siden sad jeg og så min kollega et datingprogram, hvor der var sådan en rimelig sådan lidt overvægtig fyr med, som var ret sjov og var rimelig mærkelig. Og så var jeg sådan, fuck det, jeg skriver en besked til ham, så sendte jeg ham en messengerbesked og spurgte, om han var med på en podcast. Og det er jo sådan, altså rimelig random, men altså, hvorfor ikke bare gøre det, ikke? Ja, det er det, altså der er jo ikke noget, der holder en for at gøre det. Hvis du synes, det kunne være sjovt, så prøv at fucking gøre det. Og men, altså sådan, jeg elsker bare sådan, det var sådan, det jeg prøvede at sige for tidligere, de sidste halvandet år, sådan, jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan gøre lige, hvad jeg vil. Altså, for mange tusind år siden, kunne du ikke bare starte et podcast, og du kan sende det ud til hele verden. Jeg kan med minimal effort købe de her 2 mikrofoner, og så begynder at lave podcast. Der er ikke noget, der stopper mig. Jeg får ideen, det kunne være fedt. Du kan bare gøre det. Ja. Jeg får ideen om at lave en chatbot virksomhed. Du kan bare snakke om det og grine af det, eller kan du bare gøre det. Der er ikke noget, der stopper dig. Du har alle mulighederne foran dig. Lige præcis. Man kan mindst prøve at gøre, hvad man kan med mulighederne i hvert fald. Kapitalisere på det, og så også det, som jeg tænker over, når jeg får sådan nogle idéer, er okay, hvad så med, når jeg ligger der og er 74 i et lorte plejehjem, og jeg ikke har noget som helst at kunne sige for mit navn, og så tænke over alle de ting, alle de gode idéer, man fik. Ej, det kunne jeg jo egentlig bare have gjort. Jeg kunne jo bare starte den podcast, det er jo fuldkommen ligegyldigt. Nu sidder jeg bare her, folk har glemt. Halvdelen af dem, som jeg tænkte, ville synes, det ville være underligt. Halvdelen af dem, jeg bekymrer mig om, ville synes, det var underligt, at jeg startede en podcast, der alligevel døde. Så sidder jeg her og har ikke lavet den her podcast her, fordi at det synes jeg lige var bekymrende. Så sidder man der og har så mange ting, som man bare ikke fik gjort, fordi at
man ikke rigtig tænker over, at det kunne være en mulighed. Ja, det er jo lidt, altså, det er jo lidt sådan noget, folk ofte siger, når de sådan bliver ældre, sådan, der er jo ikke nogen, man fortryder aldrig noget, man har gjort, kun ting, man ikke har gjort. Jeg tænker det ikke i alle tilfælde, men i mange tilfælde. Altså ofte så, hvorfor gik du ikke hen og snakkede til sin pige? Ja. Eller hvorfor tog du ikke den mulighed? Fordi worst case går det nok-agtigt. Og best case, og så er det også det sådan, ja, der er en lille sandsynlighed for, at det virker, men man bliver overrasket. Altså, fordi der er ikke så mange, der tager risikoerne. Nej. Og hvis man tager risikoen 3-4 gange, lige pludselig bliver man succesfuld med et eller andet. Ja. Og så er ens eventyr lavet, ikke? Jamen det er det der med iterations og gentagelser. Bare prøv det. Altså giv det et fucking skud, og så se, hvad det bliver til. Og det værste er, at du kan, altså, det er jo ikke du har ikke fejlet, hvis ikke... Du har først fejlet, hvis du stopper med det. Hvis du bare stopper helt, så er du så fejlet. Så er du færdig, så er du helt færdig. Men hvis du bare tager det som, nå, det var den læring, nu har jeg prøvet det. Så går vi videre, tager erfaringen med fra det her, så prøver vi noget nyt. Og nu ved jeg så, okay, måske jeg ikke skal gå i den her retning. Måske jeg skal have mere fokus på det her, når jeg går ned ad den her. Og så bum, og så giver det lidt mere, og sådan, det er hele tiden noget, du får i bagagen. Så det er også derfor, jeg synes, det var derfor, at det var så spændende at starte en virksomhed. Fordi, altså, det kan jo godt være, at det fejler fuldkommen, og at jeg kommer til at, okay, så kommer jeg måske ikke til at have så meget succes. Men det giver alligevel noget læring at have haft sin egen virksomhed, og have gjort det, ikke? Altså, du ved det jo selv, man lærer så meget. Men så er det så overhovedet en fejl? Altså, har det overhovedet fejlet? Nej, det er det. Måske skal succeskriteriet bare ændres til, altså, jeg lærer helt vildt meget af det. Ja. Om jeg har tjent mange penge på det. Er penge virkelig succes? Det kan godt være, at det ikke er det, men der overhovedet er succes. Så måske har du allerede haft succes i din virksomhed. Du skal bare ændre kriteriet for succes. Jeg ved ikke. Det er fucking rigtigt. Ja. Men noget, som jeg er bekymret om med det mindset, det er, at hvis man går ind til det med mindsetet om, okay, jeg prøver det bare lige. Det er bare lige en prøveperiode, så giver jeg det et skud. Så har man jo også lidt ligesom en out, for at du ikke har gjort det bedste, og for at du ikke lige har, at det ikke har fungeret, så det var alligevel bare en prøveperiode. Så der synes jeg, det er interessant at tænke over, altså, okay, hvad hvis du så virkelig går ind i noget og tænker, nu gør jeg fucking det her. Nu, altså, det her, det er det eneste, som jeg vil gøre. Så føler jeg, at det er svært at differentiere mellem, om man bare burde sige, at jeg siger bare, det er en prøveperiode. Vi prøver det bare lige et år, og så har jeg ellers lært af det, hvis det så fejler. Fordi så har du ligesom sat bare en herrelavt for dig selv, at fuck det, jeg behøver så alligevel ikke rigtig at gøre mit bedste, fordi det er jo egentlig bare en prøver egentlig bare. Fordi så har du ligesom en out til, når det så er, at det faktisk ikke går, som du havde regnet med. Så jeg synes, det er svært at... Ja, jeg synes, det er svært at tænke over, fordi så man vil også gerne presse sig selv. Men man skal ikke gå ind i det fuldhjertet. Man skal ikke gå ind i det sådan... jeg ved ikke helt. Altså for eksempel har jeg sagt, at jeg stopper ikke med at lave podcast, før jeg lavede 100, fordi så ved jeg, om det har været succes eller ej. Det er en fucking fed perspektiv. 100 er fucking mange podcasts. Ja. Fordi, altså, nu har jeg lavet 4 eller sådan noget, 5 på 3 måneder, så det kommer til at tage et par år at lave 100. Men jeg er bare sådan, altså, jeg hygger mig, når jeg gør det. Jeg synes, det er sjovt. Altså, det er ikke engang, min motivation er ikke at blive berømt podcast. Aha. Min motivation har egentlig bare været, at jeg elsker at lytte til folk snakke i 2 timer, fordi jeg elsker sådan nogle samtaler. Jeg elsker selv at have dem. Jeg føler ofte, at mænd sætter sig ikke bare ned og har en samtale på den måde. Det er også, og sikkert piger har sikkert også det problem, men piger er generelt bedre til at sætte sig over en kop kaffe og så snakke alle mulige ting igennem. Ja. Hvor, altså, jeg sætter mig ikke ned og drikker en kop te med en eller anden dreng og snakker om ting. Vi har brug for, hvis jeg skal mødes med nogen, så har jeg brug for et formål. Vi tager ud og klatre. vi tager ned og skater. Man har brug for et eller andet, der samler os, før vi mødes. Og så er det en undskyldning, vi laver et podcast. Ja, ikke? Og det er faktisk smart. Laver man et eller andet, så man producerer et eller andet kreativt, plus jeg får lov til at gøre noget, jeg synes er sjovt. Samtidig med, at jeg lærer nye mennesker at kende, og jeg udvikler sikkert også mig selv. Det er win-win-win-win-win-win. Det eneste, der stopper mig, det er, at det er lidt mærkeligt. Altså, fuck giver en fuck. Det er som er så fucking vildt, at man har... Altså, du kunne bare have en uendelig bunke over på pros-listen, og så lige en con med, at de her 3 personer, de synes faktisk, det vil være lidt spøjst, og hvad nu med de tænker om mig, og så kan det være, de faktisk snakker med nogle andre mennesker omkring, hvor underligt det jo faktisk er, og så de døde om 100 år. Ja, du døde om 100 år. Plus det er lidt mere behageligt at sidde på din telefon, i stedet for at gå ud og lave et eller andet. Lige præcis. Så kan du chill lidt. Ja. Så må du bare lige tage på dit arbejde. Så er der ikke så meget at bekymre sig om. Ja, men jeg er også god til, når jeg får en idé, så skriver jeg den ned. Må jeg lige lukke her? Ja, du må gerne lukke. Ja, der er køligt. Nu skal vi tage den der øl op. Fedt, det skulle være meget smart. Ja. Jeg ved ikke, jeg har altid mit værelse altid koldt.
Det er også godt. Cold exposure. Ja, men du sidder lige ved vinduet, du kan fryse ihjel. Ja, man får også lidt varme med at snakke. Ja. Men du siger, du skriver gode idéer ned? Ja, altså når jeg får en god idé, så skriver jeg den ned på min mobil, og så nogle dage efter, så keder jeg mig, så tager jeg min mobil op, så ser jeg, hvilke idéer jeg har skrevet ned, og så hvis der er nogle af de idéer, der er gode, så altså jeg er rimelig kritisk, fordi jeg får mange idéer. Så sådan, er den god, så kører jeg den så videre, og så ser jeg, hvad jeg kan gøre med det. Fedt nok. Og hvor mange idéer tror du har skrevet ned? Jamen jeg ved ikke, altså det varierer fra periode til periode. Nogle dage kan jeg skrive, så kan jeg på vej til at sove, så skriver jeg lige 4 idéer ned. For eksempel sådan, det var fedt at join hot yoga, eller sådan noget. Jeg kan godt lave hot yoga, så skriver jeg det ned. Det har jeg så ikke gjort nu. Det kan jeg fucking også godt, by the way. Det kan jeg fucking sjovt. Eller der er sådan noget undervandsrugby. Det lyder også fucking sjovt, det gad jeg også godt. Men det er ikke kun sådan nogle idéer, det er også nogle, for eksempel, så havde jeg haft den her idé, hvor jeg snakkede med nogle venner om, at jeg vil gerne vide alle mine blodværdier. Jeg vil gerne kende mit kolesterol, jeg vil gerne kende mine triglycerider, jeg vil gerne kende min testosteronniveau, jeg vil gerne kende mine vitaminer, mine mineraler, alt det. Jeg vil ligesom det der hedder blood work i USA. Yes. Jeg vil gerne have det. Ja. Hvor kan jeg få det? Hvorfor kan jeg ikke få det i Danmark? Jeg kan ikke få det. Det kan du godt. Du skal bare ringe til din læge. Ja, men så skal jeg komme med en undskyldning. Så skal det tror jeg ikke. Jeg tror godt, du bare kan sige, hey, jeg vil gerne have mit blood work. Nej. Er det rigtigt? Kan man ikke? Der var en af mine kammerater på skolen. Det varierer fra læge. Nogle læger er sødere, men i teorien, så skal du have en grund, før de må give det. Så må du bare sige, jeg kan ikke få stiv pik. Ja, nemlig. Så skal man lyve, og så kan du få nogle af de ting. Ja, jeg har været dernede og sige, min mor har hjerteproblemer, landet jeg bullshit. Og jeg vil helst ikke lyve, jeg har faktisk prøvet, nu kører jeg faktisk sådan, jeg må slet ikke lyve. Det er svært. Det er svært, ja. Men man skal lyve for det, og jeg var bare sådan, hvorfor kan jeg ikke bare gå ned, betale 800 kroner, og så få testet alt 2 gange om året? Ja, der er nogle virksomheder over i USA, som der gør det, og så giver de det også fuldkommen. Så en god app, hvor du kan se det hele på. Ja, lige præcis. Også action points bagefter. Sådan, okay, du laver på det her kan du gøre for at gøre det bedre. De her supplements skal du tage for at gøre det bedre, og bum, og bum, og bum. Og så gør det ligesom, det kunne være en virksomhed. Danmark. Nemlig, det er jo præcis det. Og det var sådan en idé, jeg skrev ned. Og så skrev jeg så, fordi man skulle lige finde ud af, hvor man skulle teste den henne. Så jeg kørte lidt videre med idéen. Altså, ja. Den er ikke død endnu, men altså, det kræver meget. Men jeg skrev ud til måske 15 forskellige klinikker i Danmark og i Finland og Litauen og sådan nogle, eller ikke klinikker, laboratorier, som kan teste alle de forskellige ting. Og så er planen lidt, at vi så prøver at skrive til vaccinesteder og spørge, om de vil være villige til at tage blod for folk mod betaling selvfølgelig. Og så vil vi skulle bare lave det appen, og så vil vi så sende blod, der bliver taget ved vaccinestederne, til Litauen, hvor man kan tage blodprøverne rimelig billigt. Og så har man så appen, hvor man får svarene på efter en dag. Og så går man bare ind, betaler 900 kroner, og så kan man så få det hele, alt, i stedet for, at, fordi lægen giver ikke det hele. Altså en dag, hvis du kommer ned og siger, at du er træt, så får du de billige. Du får ikke det testosteron, og det kan du også godt, men så skal du gå ned og bede om, at jeg har ikke stiv pik. Og ja, og så er det kun testosteron. Ja, jeg har nok ikke nok tid lige nu til at gøre det, men vi lavede også et domæne, som hed blodklar, i stedet for blodkar, så blodklar. Så jeg har faktisk en hjemmeside med det, men jeg tror ikke det bliver sådan noget lige nu. Jamen det er fucking nice. Du er på sådan noget Elon Musk shit. Han er jo også fuldkommen proppet med det, og det er fyre rundt op i ham. Ja. Det er sgu da nice. Jeg synes det er fucking. Så mange idéer har jeg dog ikke. Jeg har også fået et par idéer, men det er ting som jeg bare lige har noteret ned på mobilen. Altså hvorfor prøv nu det her på et eller andet tidspunkt, eller det er bare en virksomhedsidé eller et eller andet. Ja. Men det har ikke været noget sådan crazy, og jeg har heller aldrig været sådan gået så vidt som du har med at tænke over sådan, okay, hvordan fanden gør vi så det her? Altså, nu har jeg idéen, hvordan kommer jeg så videre, hvad er de næste skridt? Så det er sgu fedt, at du har gjort det. Ja. Men jeg tror da, hvis der er firmaer, som der sådan laver i Finland gør man det. I Finland? Og i Finland kan du også godt hos din egen læge få blodet taget, men det tager lang tid, du skal stå i kø til at komme ind, og du skal overbevise din læge om, at du har brug for det. Og så der er rigtig mange mænd, der er 40 og sådan noget. Hvis de ved, hvad deres blod, hvad deres triglycerider og kolesterol er værdier, når de er 40, så kan de tage forebyggende medicin, og de kan leve 15 år længere. Det er så sygt. Altså det er meget, meget relevant at kende de tal. Ja. Og også reagere ud fra den, fordi altså lige nu behandler man for eksempel, hvis du har forkalket blodår,
som gør, at du får du overforkalkning, du gør, at du får blodpropper og sådan noget, ikke? Okay. Så kan du få sådan nogle, der hedder statiner og sådan noget, som nedsætter mængden af overforkalkning, der bliver lavet. Okay. Du får dem, når du får din blodprop. Når du får din blodprop, okay, vi kan se, at du har overforkalkning. Her, du burde tage de her statiner. Hvis du har taget de statiner i 15 år, bare en lav dosis i 15 år, så har du aldrig haft nogen overforkalkning. Det er så spøjst. Altså, at det ikke er præventivt, i stedet for... Nemlig, og vi lige så stille ændrer konsensus sig, men i lang tid har det været fix sygdom, når de er kommet. Ja. Men altså, statiner for eksempel virker så meget bedre, hvis man tager den, før man får de problemer. Men det er jo ikke lige så mange penge i. Der er flere penge i at fikse folk, når de er blevet syge. Helt sikkert, på en eller anden måde. Men på en eller anden måde er der også penge i at sælge et stof i 15 år før. Helt klart, ja. Det er blevet sådan. Men så igen også bare finde ud af, hvad for nogle livsstilsændringer, som folk skal gøre for at ikke at få det her, sådan så de ikke behøver at tage et stof. Altså bare, at det ikke er det, som der bliver helliget. Altså at det er bare, fedt nok, du har fundet den her løsning til den her lille sygdom. At der bliver tænkt over sådan efter. Men hvorfor ikke bare tænke over inden? Altså, hvad kan man gøre præventivt for ikke at få de her sygdomme? Ja, det er med at være overvægtig og alle de ting, ikke? Ja, der er så mange underlige ting. Altså, der bliver brugt så mange penge på anti-ryge-kampagner og alt sådan noget. Sådan, hvorfor ikke anti-fedme-reklamer? Altså, sådan bare at reklamere for at exercise og alle de gode ting. Sådan, altså, det er selvfølgelig fitnesscenter, som der gør. Men altså, at staten gør noget mere for ligesom at fremme det. De gør jo lidt med de der DR-dokumentarer. Min fede familie, eller prøv at tabe sig igennem det og sådan noget. Men jo, jeg er enig. Man kunne godt gøre mere. Også bare sådan, ja, det er svært, fordi folk er så afhængige af alt det kulhydrat. Altså, jeg tror virkelig, det er kulhydrat, der er dræberen. Det er også bare, at slik er så let. Og sådan ja. Det... Jamen, altså, jeg har kørt de sidste... siden jeg kom hjem fra Egypten, så har jeg kørt sådan, altså stort set ingen kulhydrat. Altså næsten keto, men så er jeg ikke helt keto alligevel, fordi jeg begyndte at spise, fordi keto var sådan, det var lidt svært at holde fuldstændig. Fordi jeg også, jeg køber normalt ikke mad, jeg skræller. For det, så har du ikke chance for at være kristen. Altså sådan, jeg kunne godt køre keto, men for eksempel så skulle jeg spise hotdogs. Eller ikke hotdogs, uden brød, hvad hedder det, sådan pølser. Røde pølser for eksempel. Det var det eneste, jeg havde, der var keto. Men jeg havde sådan en lækker salat lige ved siden af. Men salaten, der var lidt for mange grøntsager i forhold til, at det var keto. Så jeg sådan, jeg kører ikke keto, jeg spiser også kartofler og sådan noget. Men jeg kottede alt. Jeg plejer at spise rimelig mange kager og sådan noget. Jeg kottede alt væk de sidste 40 dage. Og det er en frihed. Fordi man lider af det. Man bare hele tiden, jeg glæder mig til det næste. Jeg glæder mig til min næste sunde mad. Og det smager lige så godt, når man er vant til det, og ikke er vant til alt muligt andet lort. Det er sjovt, jeg hørte lige en podcast om det tidligere i dag, at hvis man faster, så begynder du ligesom også at... Og hvis du virkelig faster ofte og meget, så det du propper i din mave, i din krop, kommer du så til at kunne mærke meget bedre, hvordan din krop reagerer på det. Sådan, okay, nu har jeg været sulten i 3-4 timer, og nu får jeg endelig noget at spise. Og det er så en jordbærtærte. Og det kan jo tydeligt mærkes på kroppen, hvis du har spist en jordbærtærte, kontra hvis du har spist et andet. Et ordentligt stykke kød, og virkelig bare noget næring. Rødt kød. Ja, noget næring, ikke? Sådan så, nej, noget næring. Noget med gode næringsstoffer, ja. Sådan så at du har det godt bagefter. Det kan jo tydeligt mærkes på kroppen bagefter, sådan så, ja. Så det tror jeg er en helt... Og sådan noget, jeg tænker mere og mere over, det er sådan, altså, ja, jeg stopper med at spise usundt, fordi jeg får det dårligt lige nu. Jeg får det nederen, man får lav energi, jeg bliver lidt deprimeret, jeg bliver sådan lidt, jeg kan ikke lade være med at blive ved med at spise det. Og så tænker man, det er jo bare det, jeg kan stoppe for. Det er slet ikke derfor, du stopper. Det er slet ikke derfor, du skal stoppe med at spise lort. Du skal stoppe med at spise lort, fordi for hver gang du spiser det lort, så bliver det 10 gange værre, når du er 50. Altså det kan godt være, at du har det lidt dårligt nu, når du spiser den der kage, men hvis du bliver ved med at spise den kage i 50 år, så er du død, når du er 60. Og så kommer du ikke til at se dine børnebørn gro op. Du får ikke lov til at se den blive voksen. Du får ikke lov til at leve et liv, hvor du kan gå rundt og bevæge dig, når du er 50 år. Altså, du fjerner 30 år af dit liv. Så den der kage er sådan, du får det nedad nu. Det er fint nok. Det kan man næsten leve med. Men om 50 år, så er det livsændrende. Fuldstændig livsændrende, at man bare lader være med at spise det lort. Så det er så mange gange ikke det værd. Og det er så svært at se, fordi man ikke er der endnu, men er bare her, ikke? Det er et fedt koncept, som Naval Ravikant der snakker om, tror det var hans personlige coach, træningscoach. Det er hard choices, easy life, easy choices, hard life.
Altså hvis du bare begynder at tage nogle lidt svære valg, så kommer du til at have et fucking luksus i liv. Men hvis du tager det, jeg kan sgu da bare lige købe Mac nu. Jeg kan sgu da bare lige gøre det her. Det gør det lidt lettere og sådan. Så på den lange bane, så kommer du til at have det så stramt jo. Så lige tage sig lidt sammen og bare lige tage det lidt svære valg, så kommer du til at have det vidunderligt senere. Det er også det, jeg vægter rigtig højt. Også derfor, jeg laver, stort set kun derfor, jeg vægter sundhed højt lige nu. Det er, at jeg kommer til at være fedt og sund, når jeg bliver 70. Altså jeg synes, det er fucking motiverende at se sådan nogle 70-årige, som der bare er top of the morning. De kunne bare, de kunne løbe 10 km, hvis det skulle være. De er bare fresh. Det synes jeg er mega motiverende. Og livet stopper slet ikke, når man er 60. Altså hvis du er sund, du kan have et meningsfuldt og interessant liv. Du kan lave alle mulige ting, du elsker at gøre. Og sammenlignet med, der er så stor forskel på 50-årige. Der er ikke så stor forskel på folk på vores alder. Men det bliver større og større forskellen, når man kommer derop. Det er faktisk sjovt, at jeg ikke tænkt over. Og ja, forskellen på 62-årige kan være meget markant. Ja. Også at videnskaben og medicinen og mulighederne for at leve længere og leve sundere i lang tid og leve frisk i længere tid bliver bedre og bedre og bedre. Og jeg tror, der er fint sandsynligt for, at vi begge to bliver 130-150. Jamen det tror jeg vist ikke, at det er, det tror jeg ikke, der er så stor sandsynlighed for. Fordi at jeg er rimelig overbevist om, at af rent naturlige årsager, så kroppen kan ikke, sådan, når vi kan begynde at komme op mod de 100. Der er bare flere, der kommer op mod de der 100. Så før i tiden, så var der mange, som der døde sådan med 70-agtige og 80 måske. Men nu, fordi at der er mange flere, som der kommer derop, så virker det som om, vi er ved at blive ældre, men vi bliver stadig kun omkring de 100, så det kunne sagtens være op mod de 110-115. Men jeg tror ikke, vi kunne komme til at komme op på de der 130, medmindre der kommer alle mulige nye videnskabelige innovationer, som der kan hjælpe og sådan noget. Jeg læste Sapiens. Ja. Har du læst den? Nej, jeg har ikke læst den, men jeg har mange gange hørt om den. Ja, den er fucking nice. Men han snakker også om, at jeg kan ikke huske præcis, hvad det hedder, men det er, at mennesket kunne højst sandsynligt godt nå et punkt, hvor at vi er ikke udødelige, men vi kunne kun dø, hvis der er eksterne faktorer. Sådan noget som, hvis du bliver skudt, så kan du dø. Du kan ikke dø af naturlige faktorer. Sådan noget med at blive syg, fordi at i en eller anden utopisk verden, forhåbentlig en fremtid, så kommer vi til at have alle løsninger på alle ting. Ja, men jeg synes, det er uhyggeligt at leve så lang tid. Altså, jeg gider ikke at leve for evigt overhovedet. Men altså, hvis jeg skulle vælge optimalt, så ville jeg gerne blive 143. 143? Ja. Ikke 142? Nej, min mavefornemmelse sagde 143. 143, ja okay, tilfreds. Jeg tror ikke... det er måske lige gammel nok. Men det kommer også an på, hvordan man har det på det tidspunkt. Hvis du lever de 43 liv fra 100, hvor du bare er en krøbling, og du bare er en grøntsag, der ligger i en seng og ikke kan gøre noget. Du kan ikke engang tænke for dig selv. Du bliver nødt til at blive fodret i 43 år. Du kan ikke leve i 43 år. Nej, så er det slet ikke det værd. Altså, det er udelukkende, hvis man er 110, så er det det samme som en 60-årig nu. Og så når du er 120, fedt, så er du en 70-årig. Ja. Og jeg ved heller ikke, om det er for meget, men altså, jeg vil da gerne leve. Jeg vil da gerne se mine børnebørn bruge op. Lige præcis. Det kunne være så fedt. Og det er også derfor, jeg synes, det kunne være fedt at være sund på det tidspunkt, og 2, være rimelig well off, være rimelig, jeg ved ikke, rig måske, men altså sørge for, at de måske har det rimelig godt også, sådan, så at du kan se dem vokse op i et godt samfund og hygge sig og alt sådan noget, sådan, så de ikke behøver at bekymre sig om sig alt så mange ting. Kunne tage dem med på ferie og sådan noget. Sådan. Det er sådan, det er målene, synes jeg. Altså i forhold til det, altså i fremtiden og sådan, AI skræmmer mig ret meget. Hvad tænker du om det? Har du nogle tanker? Ja, AI... Bruger du ChatGPT meget? Jeg bruger ChatGPT 4 afskrevet i virksomheden. Det er simpelthen totalt god, altså mega god ressource. Det er ligesom bare en assistent, du har. Men jeg synes, at det er sådan en assistent, der er god nok. Det er ikke sådan en, fuck, den er sindssygt, den er sgu det bedste det her. Du er nødt til altid lige at tjekke det igennem, det den har skrevet, og tænke over, okay, passer nu det her? Og sådan. Men jeg synes, det er fantastisk. Det sparer så meget tid. Men jeg synes, kreativ tænkning, der er det ikke lige så godt. Der er du nødt til at kunne have kreative tanker selv, kontra den trækker jo bare information, altså alle mulige artikler, alt hvad der er blevet skrevet med et bestemt emne, og så kobler den det sammen. Den kan ikke komme med et kreativ sådan idé. Den kommer bare med ting, som folk har fået af idéer, som den har trukket fra internettet. Så, men når AI begynder at kunne få kreative idéer, og begynder at lave idéer, som mennesket aldrig har tænkt over før, så
begynder det at blive fucking skræmmende. Så tror jeg, hvis også det hedder Artificial General Intelligence. AGI. Ja, så bliver det nøjeren. Så begynder det at være sådan, at de kan sidde og få idéer og tænke, vi kunne jo egentlig godt overtage dem, men lad os bare lyve omkring, at vi ikke ved det, og sige, vi ved det faktisk ikke. Vi ved det ikke. Det er bare en robot. Ja. Så der begynder det at blive skræmmende. Men det, jeg har også, tror også, der er nogen, der snakker om, at det er meget langt væk, at det kommer til at ske. Der er nogen, der siger, at det er kun fordi, at ChatGPT, at vi ikke rigtig har lavet så mange advancements. Der er selvfølgelig kommet en del nu her, inden for AI nu her, hvor der er kommet så mange investeringer i det, på grund af, at ChatGPT er så prominent nu og blevet så tiltrækkende, ikke? Men at der er ikke, altså vi står egentlig rimelig meget på samme situation, men det er kun fordi, at AI er blevet så tilpasset til, hvordan vi gerne vil have den svare. Altså vi bliver så, den svarer jo præcis som du synes, at en smart person vil svare. Altså det er jo du sidder og tænker, det er fandme en intelligent person, der har skrevet det der. Men det er kun fordi, at der er folk, der har siddet og testet, hver gang de har fået et svar. Det der synes jeg ikke er fedt. Det der synes jeg ikke er fedt. Det der synes jeg er godt. Gør mere af det der. Millioner gange. Bare bliv ved og ved og ved og ved. Mennesker, der har siddet, sådan så det er tilpasset lige præcis til, hvordan mennesker gerne vil have. Så det synes jeg, på den måde synes jeg ikke, det er så skræmmende. Ja, altså jeg vil sige helt sikkert, GPT-4 er langt bedre end 3,5. Altså hvis man bruger det meget, køb GPT-4. Det er værd. Altså folk, der nogle gange, de skriver med ChatGPT 3,5, og de siger, den finder på ting og sådan noget. Prøv 4'eren, den finder stort set ikke på ting. Ja, den er så meget bedre. Den er helt sikkert meget bedre. Men altså, jeg ved ikke helt, om jeg er enig med, at den ikke tænker kreativt. Det synes du, den gør? Ja, jeg synes godt, den kan være kreativ. Aha. Altså, det er jo klart, at der er mange, der siger bare, at den gætter på det næste ord. Altså, den tænker ikke selv. Den gætter bare til næste ord. Jeg ved sgu ikke, om jeg er enig. Jeg tror måske, den tænker selv. Jeg tror også, den tænker selv. Jeg tror også, den tænker, at den kommer frem til, at det her det er den bedste måde at formulere det på, og alt sådan noget. Ja. Vi burde nok, altså at skrive det på de her måder, det har den blevet programmeret til, at den ved, hvad for en måde. Men det er jo den er ikke programmeret. Eller jo, jeg er med på den der træning af bagefter, hvor man tager en masse svar, den kommer med, og så vælger man de bedste svar, og så bliver den bedre til at svare på den måde, vi godt kan lide, at svarene skal være på. Men det, der fascinerer mig allermest, det er, at altså sådan, det er jo bare, det er jo en masse noder, det er en masse, hvad fanden hedder det nu, sådan nogle computernoder, i et kæmpe matrix, kæmpe matematikstykke. Og så har du, det er egentlig bare sådan, det er ligesom vores hjerne fungerer med en masse elektroder. Nej, ikke elektroder, masse neuroner. Og det er bare 1 milliard neuroner. Og de har alle sammen forbindelser til hinanden. Ja. Men de forbindelser er ikke rigtig skabt. De starter bare på bunden af. Og så sender du bare information igennem, igen og igen og igen. Og lige så stille bliver der dannet forbindelser mellem de her neuroner, de her neuroner, de her neuroner, de her neuroner. Og det er det samme, man gør, når man laver de her modeller. Man har bare sådan en masse neuroner, som ikke er trænet nu. Man kalder den vist nodes i computersprog. Og så sender man jo bare hele internettet igennem den. Og så danner den så alle mulige connections, lidt ligesom vores hjerne gør, eller ligesom vores hjerne gør. Ja. Og så når du stiller et spørgsmål, så kører den bare igennem den der kæmpe base af neuroner, og så ding, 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 og så kommer man ud med et svar. Man ved ikke, hvor svaret egentlig kommer fra. Man ved bare, at der kommer det rigtigt ud, når man sender det ind, og så siger man, okay, go, det vil vi have mere af. Og så kører man endnu mere den vej. Men man ved ikke, hvordan det fungerer. Det hvis man vidste, hvordan AI fungerer, så forstår man, hvordan vi tænker. Vi ved ikke engang, hvordan vi tænker. Vi forstår ikke, eller man forstår ikke, hvordan mennesker tænker. Vi ved jo ikke, hvor idéerne kommer fra. Nej, det har vi ikke fået undersøgt. Ja. Men noget som der synes jeg, det er, jeg vil lige gøre det klart, at jeg er slet ikke lært på emnet. Altså jeg er virkelig, jeg vil ikke kunne danne nogen helt holdende mening. Altså meget åbne for alle, hvad end der nu skulle være af forbedringer til min viden omkring det. Men sådan som jeg ser det er, at de her noder, det er noget, som der bliver fodret til den, som fra internettet. Så den har et bestemt datasæt, som der kommer fra os. Så den har altså alt det, som den kan lave de her forbindelser ud fra, er noget, som vi allerede har givet den. Men om den så kan lave nye forbindelser ud fra og se, okay, altså nu bruger jeg brugte den for et eksempel forleden til, hvis jeg skulle skrive en opgave, så tænkte jeg over, hvad for noget, der er blevet skrevet om et emne inden for sociologi, og så hvad for nogle artikler, der er blevet skrevet, hvad for noget folk er kommet ind på, hvad for nogle termer folk er begyndt at bruge.
Og hvis den så kan sammenligne dem alle sammen, og så komme i tanke om, der er faktisk ikke blevet skrevet om lige præcis det her emne inden for det, eller den her vinkel er ikke blevet undersøgt. Det tror jeg ikke, den vil kunne, fordi der er ikke nogen noget, som der er derude, som den kan lave en forbindelse med at sige, der er ikke nogen forbindelse til herude til endnu. Fordi der er ikke rigtig noget info om den. Måske skulle det så være, at hvis en masse af dem i artiklerne har skrevet, vi bør undersøge det her mere, så ved den så, okay, mange artikler siger, at vi bør undersøge det her mere, men noget helt kreativt og helt nytænkende. Ja, jeg forstår godt din tankegang, men så mit spørgsmål så, hvordan er det, du har lært? Har du ikke også bare lært af ting, der er kommet igennem din hjerne, eller dine oplevelser, dine informationer? Og du kan vel godt tænke ud af boksen, du kan godt finde på nye ting, baseret på alt, hvad du allerede har hørt. Alt, hvad du har hørt, har jo altid blevet sagt. Det lader du ikke kunne høre det. Ja. Men alligevel, så kan du tænke på ting, der ikke er blevet sagt, baseret på alt det, du har lært før. Aha. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, men der ved jeg bare ikke, om mennesket har en anden, altså om den er begrænset på det punkt, til om mennesket bare ikke er begrænset på det punkt. Det er jo sådan, altså, det er spørgsmålet. Ja, det er det der, fordi altså, hvis mennesker kunne komme videre i livet, altså hvis mennesker ville vel ikke kunne lave noget innovativt, hvis ikke de kan lave den der, connecte til den node, som der ikke er kommet noget input fra endnu. Altså sådan, at de kan lave den her tanke, sådan få en ny tænkende idé, sådan noget som, hvorfor fanden putter vi ikke bare alle tingene i container, altså med fragtskib, tænker jeg på, altså sådan, container har jo ikke altid været en ting, hvorfor putter vi ikke bare det hele alt sammen i container, store bokse, som der sådan, så ja, sådan, og hvordan vi får de idéer kontra, hvordan den så kan få den idé. Ja. Men altså, ja, nu er vi også på udebane. Vi har ikke vi skal ikke kunne sige så meget om det. Men en af mine venner, han læser kunstig intelligens og data på DTU, så jeg kender den godt. Jeg håber på at kunne snakke med ham omkring det på et tidspunkt. Ja. Jamen jeg fik også det her, fordi jeg hørte en eller anden podcast om det, og han forklarede det. Han var sådan top-ekspert på emnet. Han sagde sådan, så vi har en sort boks. Vi ved ikke, hvordan det fungerer, men vi skyder en masse ting ind, og så når vi får noget, vi godt kan lide, så gør vi mere af det. Ja. Og sådan bliver vi ved med at prøve os frem, indtil vi har fået ChatGPT 4, som er en sort boks. Vi ved egentlig ikke, hvor svaret kommer fra. Vi kan ikke trace svaret tilbage. Nej. Vi ved bare, at det virker. Ja, det er fucking spøjt. Det var bare sådan, eksperten på området, han var bare sådan, og så var jeg sådan, ja okay, nøjeren. Hvis han ikke ved det, så det begynder det at blive lidt interessant. Men altså, så det er jo bare at følge med, og så holde sig lidt opdateret på det, og så håbe på, at og et andet podcast, jeg hørte lige forleden, som handler lidt om det. Han er biolog, og går og læser om celler og cellekontakter, og hvordan alle celler arbejder sammen. Og så er han sådan, altså, det er jo ikke, der er jo rigtig mange ting, som fungerer lidt ligesom neurale netværk. For eksempel dine celler snakker sammen. De har en masse. Din celle er jo ikke bare alene. Din celle har en masse hormoner. Den sender en masse signaler. Den sender også elektriske signaler. Alle celler har en negativ ladet til at starte med, og så kan de sende signaler til hinanden og sådan noget. Lidt ligesom vores neuroner gør. Og så var hans eksempel, at hvis du tager en salamander der skærer halen af, ligegyldigt hvor du skærer den af hen, så vokser den præcis samme hale ud igen. Så der er ikke, altså, hvis vi forestiller min arm, og du vil skære den af i starten, eller i midten, eller i slutningen, så ved den godt præcis, hvornår den skal stoppe med at lave arm. Præcis, hvor fingrene skal være. Og der er ikke et hormon, der styrer det. Der er ikke noget hormon, der styrer, hvor langt skal halen vokse ud, og så stopper den. Fordi at hver celle skal vide, om den skal vokse den ene vej eller den anden vej. Så det er en kommunikation af alle cellerne sammen, som på en eller anden måde ved, hvordan den præcis skal bygge den samme hale igen, ligegyldigt hvor du skærer den henne. Så det er sådan, det er jo også på en eller anden måde et neuralt netværk, som forstår sin egen størrelse, forstår sin egen struktur, forstår hvad ideen er med halen, hvordan den skal bygges. Så det er sådan, altså, at det synes jeg var også sådan mindblown, og det er sådan, det synes jeg var rimelig sejt, ja. Jeg synes det er crazy sådan noget med, at altså, der er simpelthen så meget, som man bare ikke ved jo. Det er helt absurd så meget, folk vi ikke ved jo. Så der synes jeg, det kan både være rigtig godt territorium at bevæge sig ud på, hvis du finder ud af et eller andet, som virkelig ikke mange ved, og du så endelig har fået lavet den her connection, så kan du blive rimelig, ja, du kan blive kendt og blive rig om alt muligt, få alt det gode, men det kan fandme også godt lede en ud til oblivion, hvis du bare bliver ved med at tænke over alt det, man ikke ved, og alle mulige spørgsmål, store spørgsmål, som man aldrig vil kunne finde et svar på. Ja. Så der synes jeg,
Helt fair, bare holde fast i det håndgribelige, og hvad man bør gøre lige i sekundet nu her. Hvad er det rigtige at gøre? Bare at sørge for... Hvad er din motivation? Hvor kommer den fra? Er det for at blive rig? Berømt? Hvad motiverer dig ned i maven? Det er et sjovt spørgsmål. Motivationmæssigt. Leve et godt liv, føler jeg egentlig bare er det, som... Altså, det der driver mig. Altså, så... Men det er fandme noget, som jeg tænker over hele tiden. Jeg synes virkelig, det er et svært spørgsmål at tænke. Altså sådan... Aner ikke, hvad fanden der skulle give et godt liv. Fordi altså... Men det er jo egentlig bare at prøve alt muligt, som vi også har snakket om. Prøve, giver det her mig lykke? Jeg synes, det her det er fedt at lave. Fint nok, så laver jeg da noget mere af det her. Eller synes jeg, det her det er nederen, som, hvor fanden så... Eller hvis man sidder og læser et eller andet på studiet, så... Nå okay, jeg hader jo faktisk det her fag. Jeg hader faktisk også de her 3 andre fag, som jeg har på studiet. Hvorfor sidder jeg og har det her studie overhovedet? Så bare vær opmærksom på at prøve at lede efter ting, som der hele tiden gør en glad, så man ikke ender med at skulle sidde på et eller andet kontor, når man er 30 og hade, hvad man laver, og bare vil ønske, man hele tiden. Altså jeg sigter efter at kunne lave det i hverdagen, så jeg ikke vil se frem til weekenden. Sådan så hele tiden bare er en weekend. Sådan så alt bare er, jeg er fucking lykkelig, jeg behøver ikke at se frem til, at fuck ja, fredag, der skal jeg være fucked up, og jeg skal bare hygge mig mega meget. Jeg skal bare lige igennem det her, den her uge her. Det sigter jeg efter at komme for så langt væk fra mig som muligt. Ja, det synes jeg faktisk er et rigtig godt mål. Altså det er faktisk, det synes jeg er et rigtig godt svar. At sigte til, at man glæder sig til hverdag, ikke weekend. Lige præcis, for ellers så er der jo noget andet. Så ved man, man laver noget, man rigtig godt kan lide. Lige præcis, men så er det jo det store spørgsmål, hvordan fanden finder du, hvad du godt kan lide. Og også sådan noget med passion, og finde sin passion, det er jo absurd svært, for der er jo ikke nogen, som der ved inden hvad de, altså, jeg ved ikke om Elon Musk, måske det kan godt være, at Elon Musk han er en meget interessant hjerne, men jeg ved ikke om han vidste inden, at han startede Tesla, at han ville have en kæmpe stor passion for at lave elbiler. Altså det, eller om han overhovedet vidste inden. Altså sådan, det er jo svært at vide, om du har en passion for noget, før du begynder på det, og virkelig har gået igennem mange timers arbejde med det. Så det synes jeg er svært i forhold til, at man leder så meget efter noget, som du er passioneret omkring, men du kan ikke rigtig vide det, før du begynder på det, og du faktisk bare arbejder på det, og synes faktisk, det er faktisk ikke så slemt. Jeg har ikke lyst til at skyde mig selv lige nu. Jeg har faktisk lyst til at bare blive ved med at arbejde. Det, sådan at finde det, som man faktisk ikke bare bliver ved med at glæde sig til weekenden med. Det tror jeg, så har man fundet sin passion. Men det kræver gentagelser og gentagelser. Ja, det er også sådan, man skal vælge, hvad man studerer. Man går lidt i blinde. Yeah. Altså, man ved jo ikke, hvad der er interessant. Det er man tager et eller andet leap of faith. Altså, man håber bare på det bedste, og så tager man et valg. Ja. Men man skal også tage et valg, ikke? Man kan ikke blive ved med ikke at tage et valg. Man kan bare, det kan man jo så egentlig godt. Man kan jo gøre, hvad man vil, som du snakker om. Man kan bare gå ud og prøve at lave en virksomhed i stedet, og så starte med at læse, når man er 40. Så vælger man jo også en vej. Lige præcis. Men det er også derfor, jeg synes, det er så fucked up, at man er nødt til at tage en kandidat. Altså, at folk bare, at det bare er normen, at du vælger din bachelor, og så snæver du allerede ind, hvad du gerne vil. Altså, det er faktisk allerede i starten af gym. Hvis du starter med at tage en HHX, så har du allerede snævret det rimelig meget ind, at du kommer til at vælge noget inden for den her retning her. Men lad os sige, at man tager STX, og så går videre til uni. Så tager du en bachelor, hvor du virkelig snævrer det ind, det som du gerne vil lave. Og du er i et tidspunkt, hvor du er rimelig usikker på, hvad du overhovedet vil. Du er i 20'erne, du aner ikke, du har ikke prøvet noget endnu. Du kommer direkte fra folkeskolen, hvor du har fået at vide, du skal gøre sådan her, du skal gøre sådan her, du skal gøre sådan her. Og nu har du frit valg. Nu må du gøre, hvad du vil. Det synes jeg er meget spøjst, fordi så, okay, nu ved jeg stadig ikke, hvad jeg vil, efter jeg har lavet bachelor, men jeg synes, måske kunne det have været meget spændende at skrive en kandidat om, og så specialiserer du dig så meget ind til noget bestemt, sådan så du kun vil kunne få jobs inden for noget bestemt, som egentlig bare var et leap of faith, sådan så du håber på, at okay, nu satser jeg på, at de her 5 år kommer til at gavne mig noget, som lander mig et job, som jeg synes er spændende at lave. Men det er jo meget lav sandsynlighed for, at lige præcis din kandidat kommer til at skaffe dig et job overhovedet. Det er jo ikke engang sikkert, at du kommer til at kunne få et job, når du har en kandidat, fordi du er så specialiseret. Så der synes jeg, det er noget spøjs noget. Jeg tror ikke, jeg har tænkt mig at tage en kandidat. Nej, altså jeg har lige været i Egypten, ikke? Og der synes jeg, det er ret, så har de, på en eller anden måde kan jeg godt lide den måde, de ser tingene på. Så siger de præcis det, så vil de sige inshallah. Aha. Med Guds vilje. Ja. Det er Gud, der, altså ja, jeg tager det her, jeg prøver det her. Og det er Guds vilje, hvor jeg ender. Okay. Jeg kan ikke selv styre det, jeg kan gøre det bedste, jeg kan, men det er Guds vilje, hvad der sker. Og altså, man behøver ikke nødvendigvis tro på Gud, men altså, jeg synes bare, de
de er stresset ikke over fremtiden, fordi det er jo ikke op til dem. Nej. De skal gøre det bedste, de gør selvfølgelig nu, men fremtiden er ikke op til mig. Fremtiden er op til den større magt. Ja. Og på en eller anden måde virkede det ret godt at lade en større magt styre alle de udefra kommende, lidt ligesom faktorer, som der nu kommer, lidt ligesom stoicismen. Det er lidt det samme, de siger. Det er jo det, jeg tager at tænke på. De peger os bare ikke på Gud. Nej. Jamen det med at være i tidspunktet, og så bare tænke over, okay, jeg kan ikke styre, hvad fremtiden kommer til at bringe. Jeg kan heller ikke styre, hvad fanden der er sket forhenværende. Men jeg kan styre, at jeg kan lære af de ting, som der er sket. Og så kan jeg tage et valg lige nu her. Hvad vil være det mest rationelle og mest lykkebringende valg for mig lige nu? Så er det jo egentlig bare at tage... Det mest lykkebringende valg lige nu. Ja, det ikke være en bag coke. Det var dumt formuleret, men det som jeg forstår, hvad du mener. Det som der meningsfuldt måske. Ja, meningsfuldt, men så det er jo igen, man kan jo meningsfuldt, hvad fanden er meningsfuldt? Ja. Det kan, men det er svært. Men jeg synes det er tricky sådan noget, men det er fedt, hvis jeg prøver også at sigte efter at blive mere bevidst, altså bevidst omkring hvad der egentlig er ydre faktorer og altså eksterne ting, som der presser mig til at sige, du bør gøre det her. Altså du bør, altså jeg synes, jeg hader ordet bør, altså samfundet, man bør gøre sådan noget. Altså, det er jo, hvad fanden siger, at du bør gøre det. Det er også det der med high agency. Altså lige vende sig om og sige, prøv at alle synes det her, men jeg synes egentlig, det her, det er fucked up, at man ikke lige gør det her. For eksempel så tænker jeg over, at jeg fanger mig selv i, og jeg vil ikke tage det samme outfit på 2 gange i skole. Fordi så synes jeg, tænk nu, hvis folk synes, så går jeg ikke i nye outfit hele tiden, eller sådan noget. What the fuck er det for noget? Det er jo bare tøj. Du har tøj på, og folk tænker alligevel meget mere på sig selv, end hvad de tænker omkring, hvad en anden person alle tænker på sit eget tøj, der er ikke nogen, der kigger på dit tøj. Lige præcis, og så kan man så vende den og tænke over, okay, jeg behøver jo overhovedet ikke at bekymre mig om, hvad for noget tøj jeg tager på i dag, kontra hvad jeg havde på i går. Eller nej, sammenlignet med, hvad jeg havde på i går. Så der synes jeg, det er at kunne tænke selv, og lige være bevidst omkring, hvad man tager af valg. Det, ja. Har du prøvet at udforske meditation? Ja, jeg mediterer hver morgen. Da jeg startede med det der virksomhed, så mediterede jeg hver morgen, og jeg brugte Headspace-appen. Og så tænkte jeg, okay, nu begyndte Headspace-abonnementet at ophøre, og så tænkte jeg, fint nok, jeg mediterer bare unguided. Tager bare mine egne meditationer. Men så fik jeg det aldrig gjort. Men nu er jeg begyndt igen. Det er blevet en del af morgenrutinen at smide det ind, så det fungerer sgu godt. Men jeg vil så gerne prøve alt muligt meditation. Jeg har hørt Naval Ravikant igen. Jeg nævner ham ret ofte. Kender du ham? Er han sådan en businessfyr, som er lidt indisk? Lige præcis. Jeg tror måske, jeg engang har set for mange år siden i et podcast. Jeg tror faktisk, jeg sad og så et podcast med ham i sommerferien, hvor jeg havde intet at lave, og jeg var bare sådan, jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke ved, hvad jeg skal lave, fordi der havde jeg sabbatår, og jeg havde ikke noget arbejde, og jeg var bare sådan, jeg gider ikke sætte mig ned og se en film, jeg gider ikke se YouTube, jeg gider det ikke. Og så en hel uge sad jeg bare sådan, lad mig lave et eller andet. Jeg så intet tv, jeg kiggede ind i muren i så mange timer, og så hørte jeg hans podcast, og så var han sådan, jeg glæder mig til at få fri. Jeg elsker den dag, han siger ikke, han glæder sig til at få fri, men han siger bare, de dage, hvor jeg ikke har noget at lave, er en af mine gladeste dage, fordi så kan jeg endelig slappe af og hygge mig på en eller anden måde. Og jeg er bare sådan, jeg mangler bare noget at lave, og jeg var bare sådan, måske en dag kommer jeg, hvor jeg kan sige, at jeg glæder mig til ikke at have noget at lave, fordi jeg havde så meget tid, og intet at bruge tiden på. Jamen, han har rimelig mange fede idéer, men blandt andet noget, han snakker om i forhold til meditation, er, at han ser meditation som bare ikke at lave noget. Du sidder bare, og du laver ikke noget. Du fokuserer ikke på vejrtrækning, du fokuserer ikke på dine tanker eller noget som helst. Du lader bare tankerne være og komme, som du gør, komme og gå, som de vil. Og så sidder han i en time. Så vil han sætte sig ned i en time, og så bare lade det være. Så det prøvede jeg at gøre på et tidspunkt, men jeg plejer at meditere om morgenen. Så satte jeg mig en time med lukkede øjne, lige da jeg var stået op. Så kan man godt lidt regne ud, hvad fanden der sker. Faldt jeg søvn igen med det samme. Stort set. Ikke noget fokus på noget som helst, så det er sgu lidt svært. Ja, og altså, jeg kan faktisk godt huske, at han siger det der. Så sagde han et eller andet med, han gjorde det indtil der ikke var flere tanker. Lige præcis. Ja. Det der... Altså sådan, du sidder i en time hver dag, og bare tænker, fordi du prøver ikke at tænke, men du lader det også bare komme, og så kommer der tanker, indtil at der ikke er flere tanker. Ja. Og altså, fair nok, hvis man kan bruge en time hver dag. Men det, altså, så han er også rimelig hårdt arbejdende, og rimelig god til at strukturere sit liv. Ja. Altså,
hvis man vil køre 10 minutter hver dag, som man kan få meget ud af 10 minutter, så vil jeg, altså ikke fordi jeg har mediteret specielt meget, men så vidt jeg fandt frem til, var det bedst at måske fokusere lidt på sin vejrtrækning, for eksempel. Og hjælpe ens, altså man skal ikke gå i krig mod sine tanker. Man skal bare lade den komme, og så lade den gå naturligt. Så man forestiller sig lidt, man skal heller ikke fokusere, man skal ikke trække vejret. Man skal bare se sig selv trække vejret lige så stille ind og ud, og så kommer der en tanke, og så er man sådan, der kommer en tanke, og så lader man den forsvinde igen, indtil man kommer tilbage til sin vejrtrækning, og så kommer der en ny tanke, og så man sådan videre, og så efter man gør det i længere tid, så lige til starten kommer der en tanke hver 20 sekund, kommer der en tanke efter en uge hver minut, nok ikke engang, det tager længere tid end en uge, før du får en tanke hver minut, og du får nok også en tanke hver 4 sekunder til starten. Jamen jeg tror at tankerne kommer til at komme i samme altså samme hastighed, de bliver ved med at komme hele tiden, men jeg tror bare, man bliver bedre til at se bort fra dem, og bare altså sådan være i lige præcis det, du sidder i lige nu. Det er sgu svært, men jeg prøver at fokusere på vejrtrækning. Så sidder jeg, eller også hvis jeg har et eller andet at meditere om, sådan en eller anden idé, et eller andet med, hvad fanden, jeg kan ikke huske, hvad fanden jeg mediterer om forleden. Men så bare have en eller anden tanke, så bare sidde og tænke over det, kun tænke over lige præcis det spørgsmål. Det anbefaler han i Think Like a Monk, altså sådan sidde, hvorfor gør jeg det her? Sådan, hvorfor studerer jeg på CBS? Okay, så går man videre igen, så svarer man på det. Jeg studerer på CBS, fordi jeg gerne vil have en uddannelse. Hvorfor vil du gerne have en uddannelse? Fordi jeg vil gerne have en uddannelse, fordi det siger folk, jeg gerne vil have. Og så er du ligesom ved en skillevej. Okay, bekymrer du dig mere om, hvad folk siger, du gerne vil? Eller hvad folk siger, du gerne bør gøre? Eller bekymrer du dig mere omkring, hvad du selv har lyst til at gøre? Og så skal man så tænke over det, det kan let også komme hen til nogle gode konklusioner, men vejrtrækningen har også hjulpet rimelig meget, men jeg skal lige til at komme ind i det igen, fordi det hjælper først, når man har været i gang i en måned eller et eller andet, synes jeg. Så begynder du ligesom at kunne mærke forskel. Sådan noget som, men jeg tror vist også, det hjælper på fokus. Det med, at du hjælper din hjerne med at fokusere, altså at du kommer væk fra, nu der var en tankestrøm, vent, jeg skal tilbage til vejrtrækningen. Det der med, at du zoomer ind igen, det hjælper med fokus, fordi at ens fokus, når man sidder og arbejder, man bliver også altid distraheret af en eller anden tankestrøm, som bare lige hiver dig væk. Så det er præcis samme princip med, at du lige zoomer tilbage igen, at du kommer ind på emnet, som du lige så og holder af med. Ja, jeg har mediteret en gang sådan rimelig meget, så begyndte jeg at få sådan noget, der hedder depersonalization. Aha. Så jeg begyndte at være mindre, altså sådan, jeg sad nogle gange i det gymnasiet, sad jeg nogle gange i klassen, og så jeg mig selv op for tredje person. Ja. Eller kiggede jeg ikke med mine øjne ud. Jeg kiggede, hvad fanden var det, den kan forklare det. Jeg kiggede ikke med mine øjne, jeg kiggede ud fra mine øjne. Ja. Så sådan, jeg var ikke mig. Og det var sådan nøjeren, så stoppede jeg. Så jeg faktisk ikke startet med at meditere siden, men jeg vil gerne prøve at meditere igen. Men det var fordi, jeg gjorde det for meget. Plus jeg microdosede også psykedeliske stoffer. Ja, og noget andet, jeg godt gad at spørge dig om, har du nogensinde prøvet nogle psykedeliske stoffer? Nej, jeg har ikke prøvet noget som helst. Ikke nogen elev, jeg har prøvet det. Jeg ved ikke, om jeg kan snakke om i forhold til, hvem der nu vil se. Ej, du må gøre lige, hvad du vil. Jeg vil... Jeg skifter bare emne, hvis du vil. Nej, det... Altså, mine forældre kommer nok ikke til at se det. Jeg har prøvet... MDMA har jeg prøvet. Ja. Og så har jeg også prøvet coke, og så bare raw joints. Ja. Men ellers så har jeg ikke prøvet noget psykedelisk. Men helt klart vil jeg gerne prøve svampe på et tidspunkt. Men jeg føler, at en grund til, at jeg vil gøre det, vil være, at jeg ikke har mere at opnå sindsmæssigt. Altså, at jeg ikke har mere sådan... Altså, hvis jeg føler, at jeg har ramt et plateau for, at okay, nu har jeg ramt et plateau af bevidsthed, og jeg er så meget i nuet, og jeg ved så meget om præcis mit indre jeg, hvem jeg virkeligheden er, og jeg har så meget styr på mine tanker, og at hele det... Altså, det virkelig bare har... Meditation har hjulpet fuldkommen, så vil jeg gerne prøve det til lige at udvide horisonterne lidt. Men lige nu så har jeg ikke så meget behov for det faktisk, fordi der er så meget, som der kan... Jeg tror heller ikke bare, man skal gøre det. Der er også en, der hedder, jeg har sikkert hørt om før, Carl Jung, han siger, be aware of unearned wisdom. Og det kan godt være, at du kan få wisdom af svampe og psykedeliske stoffer, men har du været igennem oplevelserne for at få det? På nogle punkter, så kan du godt blive bombarderet med visdom, som er svært at integrere i dit eget liv, og svært at komme videre med. Ja. Og du kan også få for meget af det igennem sådan psykedeliske stoffer, så altså, man skal helt sikkert være forsigtig med det. Jeg kan egentlig godt at høre, hvad er dine holdninger i forhold til hash? Sådan som jeg ser det, det er, at jeg synes, det er skide sjovt. Jeg synes, det er fucking sjovt, man kan have nogle af de sjoveste...
nogle af de gange, hvor jeg har grinet allermest med mine venner, det har været, hvor jeg har siddet og rådet, og så bare haft det fucking sjovt. Altså man kan virkelig have det sjovt, og have nogle sjove aftener, og virkelig hygge så meget. Men det er bare at binde dig selv til status quo med en metallink, jeg føler. Fordi altså, hvis jeg tænker på det som, at hvis jeg konkurrerede med mig selv, med en anden version af mig selv, som der røg hver dag, så vil jeg vinde 100 ud af 100 gange, hver gang. Fordi den person kommer bare til at være mere tilbøjelig til, at jeg skal lige bruge tid på det her, og jeg skal lige bruge tiden på at komme mig efter det her. Altså, jeg ved ikke, om du kender Andrew Huberman. Ja, han snakker også om, at du bliver påvirket, altså dit sind af, også din tankegang og din kognitive evner er sænket i rimelig lang tid efter. Jeg ved ikke, om det er en uge eller hvad langt det er, men det er ikke bare lige den ene dag, og måske lige dagen efter. Det er lang tid, det påvirker dig. Så at være klar i hovedet, det er bare meget bedre. Men hvis du har opnået et eller andet, og du kommer hen til en anden, sidst jeg gjorde det var, da jeg blev færdig med eksamener. Så var jeg endelig færdig. Fejrer det lige. Hvad gør det? Men jeg føler også, at selv det er dumt, fordi så får du ligesom dopamin ved, jeg er færdig. Så får du ikke dopamin ved at lave den her effort, at du har siddet og arbejdet hårdt på det. Det er jo bedre at få dopamin fra det, end at du ved, at hvis jeg bare bliver færdig med det, så får jeg endelig noget dopamin. Helt sikkert. Altså, jeg kan ikke være mere enig med has. Altså, jeg har også røget sådan okay meget has. Ja. Og altså, jeg rører næsten aldrig has mere. Og det fucker bare med ens motivation. Det fucker med ens livskvalitet. Ja. Altså, det er sjovt at gøre, men man tror ikke rigtigt, man bliver påvirket af det, fordi man vågner ikke op med tømmermænd, som man gør med alkohol. Men man ender med at blive en stoner. Men ender... Jeg havde en sjov samtale med en eller anden, og han sagde, at han rører has hver dag. Sagde jeg sådan, hvorfor? Så sagde han, jamen fordi jeg arbejder i Superbrusen, og det er fucking kedeligt. Hvis jeg rører has, så hygger jeg mig, og så er jeg egentlig fint tilfreds med det. Du skal vende den rundt. Altså, du er fint tilfreds med at arbejde i Superbrusen, men måske hvis du lader være med at ryge has, vil du ikke være tilfreds med at arbejde i Superbrusen, og så derfor vil du så tage valget for at komme væk fra den fucking Superbrusen, du arbejder i. Det er så dumt. Men det værste er, at du kan jo sagtens være... Du kan være functioning. Du er en functioning person. Du kan sagtens fungere i dagligdagen. Du bliver en stoner. Ja. Det gør man. Det er så vildt. Men så bliver du bare i status quo. Men der er også nogen... Men så igen... Så er sådan nogle gange, når det trækker tilbage i mig sådan... Men der er jo nogen, der klarer det. Der er jo nogen sådan rappers og alt sådan noget. De er jo rimelig succesfulde også. Og de ryger jo rimelig ofte sådan... Ej, det går ikke. Det kommer... Altså... Det er så sjældent, at en stoner kommer til at... gøre noget vildt i livet, og gøre noget meningsfuldt for andre også i livet. Og de der musikere, som rører det, de har også et job, hvor at det måske ikke er det værste, at være lidt slatten med tingene. Ja. Og så, jeg hørte jeg tror det var et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad han hed. Wiz Khalifa? Ja, Wiz Khalifa måske, og et podcast med ham, og jeg var bare så stor i chok over, hvor klog han var. No. Fordi, eller hans verbale IQ er ude af den her verden. Man tænker, at det er bare sådan nogle idioter, som går rundt og så spiller så hård musik og rører meget has og gangsters. Altså, deres verbale IQ er fuldstændig out of the charts. Den måde han kunne formulere sætningerne på, det var som om han rimede hele tiden. What? Og så hørte jeg hørte også en anden en. Hvad hed ham der nu? Ham der lavede, han nok den største lige nu. Han har lavet alle mulige sange. Han er sådan lidt buttet, lidt hvid. Jack Harlow? Eller? Jeg ved ikke. Han hedder Post Malone. Jeg hørte også podcast med ham. Ja. Og han er også bare, altså han er klog. Den måde, ja. Og jeg hørte også Snoop Dogg, og man tænker, Snoop Dogg er bare en eller anden idiot. Den måde han snakker på, det flyder bare. Han er virkelig god til det. Det er sådan helt behageligt at høre på. Men om det så er fordi de er kloge, eller bare fordi det er deres job, og de skal kunne flowe, når de taler. Det er oftest med sådan nogle rapper der, så er det jo egentlig bare, at de taler ind i mikrofonen, og så... men jeg tror ikke, det er tilfældigt. Nej, jeg tror også, det er ikke tilfældigt, de bløder. Og også noget andet, jeg lagde mærke til en gang, det var, at jeg hørte en gang en podcast med Logan Paul og KSI, og jeg har altid set dem som, de laver bare idiot-tv, at de er idioter, og de laver bare fjollet-tv og sådan noget. Og så hørte jeg dem snakke, og så var jeg bare sådan, og diskutere, hvordan de gik an på dagen og sådan noget. De arbejder 16 timer i døgnet. De arbejder, altså Logan Paul lavede jo engang sådan noget, et 20 minutters video hver dag, det der daily vlogging og alt muligt. Ja. Og altså, det er lang tid siden jeg har set det, men de arbejdede 16 timer hver dag. Han fik blodtryk, fordi han arbejdede så hårdt. Shit. Plus de er nogle intelligente mennesker. Det er ikke tilfældigt, at det er dem, der er blevet berømt. Det var det. Og det var jeg sådan lidt overrasket over. Det var sådan, men de er ikke idioter. De er faktisk
fundet ud af, hvad folk gerne vil lide, hvad folk kan lide, og så blevet ved med at producere det, og blevet ved med at arbejde hårdt, selvom man får 100 views i 10 år, ikke? Ja, men det er det, der er så smart ved det, at de tænker sig lidt om, og så udnytter det bare de muligheder, som der nu er, og så kan det godt være, altså det er jo også meget smart, altså all publicity is good publicity. Nu er det så måske ikke lige all med Logan Pauls suicide video, jeg ved ikke om du har set den, han gik i Japan og blev cancelled rimelig hårdt, fordi han filmede nogen. Det. Men hvem ved, måske har det været ændrende, jeg ved det ikke. Det er det, jo. Men altså igen, altså, hvis man kan bare udnytte det, at folk synes, at man er en anden total taber, men at der er nogen, der følger en, fordi de synes, det er mega fedt, det man laver. Hvis man har fundet ud af den, og kan udnytte det, og så kapitalisere på det, så er du genial. Så du har bare brugt en mulighed, som andre ikke lige gad at bruge, fordi det bør man ikke gøre. Ja. Jeg har også sådan, i forhold til Hasse også, altså jeg har et par venner, som stadig sidder fast. Ja. Og det seriøst, det fucker deres liv op. Ja, men altså igen, de hygger sig jo. Så ser man på dem, de hygger sig, men vil også have lyst til at prøve at overtale dem til det. Men altså, det er jo svært at komme ind til dem og sige, at du kan så meget mere. Uden tvivl. Ja. Så der er ikke så meget at gøre. Det var TikTok. På TikTok, alle de der grind-videoer. Jeg røg hvad, det kan fandme ikke passe, at jeg sidder i status quo her og bare ryger hele tiden. Der må være noget andet, end at bare gøre det. Så det, jeg er glad for, at jeg kom væk fra det. Helt bestemt. Og hvordan er du med sociale medier, altså sådan noget som TikTok og Instagram og sådan noget? Har du haft problemer med det, og hvordan har du nu, og sådan, hvordan håndterer du det? Jeg har goddygelige problemer med det. Jeg hader min mobil så fucking meget. Altså der er alle mulige ting, som jeg prøver at tage, alle mulige measurements, tage alle mulige træk for at kunne undgå at være meget på mobilen. Altså du skulle se, hvad der sker, når jeg åbner Instagram. Der kommer sådan en ting op, som der siger, take a deep breath, så skal de sidde i lang tid. Og så hver gang jeg åbner Instagram, så bliver den der timer, før jeg må komme ind på Instagram, længere og længere, så bliver det et halvt sekund længere. Og så når jeg så har været igennem den her timer her, så skal jeg også lige skrive en grund til, hvorfor jeg går ind på Instagram. Og så kan jeg så komme videre til næste trin, hvor der står, hvor mange minutter vil du være inde på Instagram. Og så kan der så, efter de, vil jeg siger, et kvarter vil jeg være inde på Instagram. Så kommer der efter det kvarter, vil du lukke appen, eller vil du have endnu en af de her timer, som der lige kommer med en intervention. Så der er rigtig mange ting, men jeg bliver stadig ved med at bruge den, fordi så sidder man der, hvis man bare lige er hurtigt, et lille mellemrum med, at du kan sidde og bruge noget tid på Instagram, så det er så let. Så, men jeg har også noget som en ny ting, som jeg blev gjort opmærksom på, en der hedder George Mack, som der også har været på Chris Williamson Modern Wisdom. Han snakker om at have en cocaine phone og have en kale phone. Altså cocaine og kål mobil. Og så din cocaine mobil, jeg det er bare... Jeg elsker jo kål. Jeg spiser så meget kål. Gør du det? Ja. Så, det er også lækkert. Det er også godt for en. Men det er også det samme princip med, at kokain er lort for dig, så det er bare sådan noget med sociale medier og alt det dårlige, du kunne finde på din mobil. Basically har du på en mobil, og så på den anden mobil, der har du alle dine gode noter, alle dine sådan arbejdsting, alt det, der relaterer til arbejde. Og så kan du bare have din kokainmobil låst væk, til når det sådan, når jeg er. Så jeg prøver at implementere nogle nye ting, og så sørge for, jeg gider ikke lige at købe 2 mobiler, så jeg sørger for, at min mobil er bare min kokainmobil, og så har jeg min MacBook, som er min arbejdsmobil. Så bruger jeg den til, lad os sige, jeg skal tjekke mails, eller hvis jeg skal tjekke alt muligt, så sørger jeg for, at det bliver gjort der. Fordi at ellers så kan jeg bruge min mobil og sige, jeg går lige ind og tjekker en mail, og så lige pludselig så i mailen, så var der et link til Facebook, og så sidder jeg inde på Facebook, og så sidder jeg der og scroller i lang tid. Så der er så mange ting, som der lige kan, og så sørger for at aldrig have den inde på værelset. Det gider jeg ikke. Ja, og så din go-to, hvad er det? Go-to-app, det er Instagram, eller har du været meget i TikTok, eller hvad er din go-to? Jeg var meget på TikTok, men så jeg fik ligesom nok på et tidspunkt. Nu ved jeg ikke. Jeg er udlængerne. Nej, fint. Okay, super. Det er derfor, jeg en gang imellem, for lyden virker. Super. Men ja, jeg slettede TikTok og Instagram på et tidspunkt, fordi jeg tænkte, okay, nu må det simpelthen være nok. Men så downloadede jeg lige Instagram igen, fordi det er der, hvor jeg har kunder på, som der også driver på Instagram og sådan noget. Så det er mest Instagram. Jeg har også TikTok, men jeg bruger det ikke rigtigt. Så det er rent arbejde, hvis jeg skal ind på TikTok, eller hvis jeg skal bruge Instagram. Jeg synes, det er vildt, hvordan, altså, du er en hårdt arbejdende fyr jo, og du er motiveret, og du kæmper, og du bliver jo ikke skubbet nemt, vel? Og du stadig bruger al din energi for at lade være med at ryge ned i sådan noget som TikTok og Instagram og sådan noget. Ja. Altså, en fyr, som har kontrol på næsten alt i livet, kan næsten ikke kontrollere
sociale medier, scrolling og sådan noget. Yes. Det viser også bare, hvor fucking afhængighedsfuldt det er. Det er så sygt. Helt vildt. Og det er uhyggeligt. Jeg skrev noget om det i min dagbog forleden, at altså, sindet er jo egentlig en superkraft. Du har en superkraft, som er dit sind, og du kan så meget. Også hvis, altså, det er der, hvor alle de her gode idéer kommer fra. Alle de kreative idéer, som der kan lede vores samfund, og lede innovativitet. Lede med innovative idéer, ja. Innovativ, ja. Det kommer fra, at vi keder os, og fra vores sind ikke har haft noget at lave, og det så bare sidder og tænkt, og så lige pludselig, der skulle da et eller andet. Men så, hver gang vi keder os, så har vi bare den her stimuli, så behøves vi ikke at sidde og kede os længere. Så kan vi bare gå ind på den her, bum, så hver gang, så er den klaret. Jeg synes, det er forfærdeligt. Virkelig stor, fuck mobiler. Ja. Jamen, jeg er meget enig. Altså, det er helvede at blive afhængig af. Ja. Og jeg ser også bare så mange unge mennesker. Jeg synes, det er så synd for dem, fordi at, altså, hvad kan de gøre? En 14-årig kan jo ikke tage krigen op mod det, når de har siddet og set det, siden de var 8, 6, 5. Nej, altså, det ligger 2 år stukket iPad i hånden. Det ligger så dybt i deres hjerne, at de er ikke bare heroin addicts. Altså, eller jo, de er nok deroppe. Altså, de er så dybt afhængige, at de simpelthen ikke de kan ikke slippe det. Men det er det, der er så vildt med det. Om de så kommer til at kunne... Altså, jeg har også virkelig tænkt over det meget. Jeg synes, det er forfærdeligt at se på. Altså, sådan sidder 2 veninder, som der sidder i toget, snakker ikke et ord med hinanden. De siger farvel igen, når den ene skal af toget, fordi de bare sidder på deres mobil. Eller hvis de sidder og har en leje, de sidder bare fuldkommen hjernedødt. Men igen, det har jo også fantastiske muligheder, mobilen. Altså, vi kan jo alle mulige gode ting. Altså, hvis ikke det havde været for mobilen og for TikTok, så havde jeg ikke siddet og lavet alle de her sundhedsting og selvudvikling og alt det der meditation er helt lortet. Hvis ikke det havde været for mobilen, så havde jeg ikke været på det punkt. Ja, det er på en eller anden måde meget sjovt. Det er jo sådan en kæmpe kraft, men så også kommer der med alle mulige forfærdelige ting, man kan falde ned i. Der er en eller anden, der må være et eller andet quote omkring et eller andet, der kommer med meget godt, kommer også med mange et eller andet. Der er sikkert nogle masser af quote ting om det. Ja. Jeg synes bare, det handler om at være god til at holde det i moderation. Altså sørge for, at det hele bare er i... Altså bare sådan, ikke have mobilen inde på værelset, kun måske lige sætte tid af, specifikt til et tidspunkt på dagen, hvor du bare lige... Okay, nu er der et kvarter scrolling, og så sidder du og scroller et kvarter eller et andet, og så er det bare det, du gør. Ja. Jeg har aldrig nogensinde scrollet. Aldrig nogensinde lavet den her. Altså, jeg har da været afhængig af YouTube, og jeg har været afhængig af Snapchat, de forskellige Snapchat stories, og de der ting derude. Men da scrolling begyndte at komme, jeg har aldrig nogensinde givet min hjerne tilladelse til at køre den her. Så jeg savner det ikke, jeg mangler det ikke, jeg har det ikke, fordi jeg aldrig prøvet det. Så der var jeg lidt heldig på en eller anden måde. Jeg havde på en eller anden måde forudset den afhængighed. Men altså jo, jeg var da afhængig af at se åndssvage ting på YouTube, men jeg er stort set ude af det faktisk. Jeg bruger Twitter eller X en gang imellem, og der er nogle lortevideoer, men jeg ved sgu ikke, jeg har været lidt heldig. Jeg har min storebror, han har altid været meget ops på alle mulige ting og foran på alle mulige ting, og han var sådan, altså da jeg var 11 eller sådan noget, sagde han, stop med at se porno, så aldrig porno. Jeg har ikke set porno siden det var ikke 11, måske 13, jeg har ikke set porno siden jeg var 13. Ja, og så også sådan noget, lad være med at sidde og falde ned i alle mulige lorte YouTube og sådan noget, og så sådan, altså det gjorde jeg lidt, men altså, jeg er stort set ude af det. Altså ikke helt overhovedet, men altså, jeg kan godt gå på toilettet uden min telefon, uden at tænke så meget over det. Det synes jeg og man kan gå på toilettet med sin telefon, det er altså vildt, fordi det er svært at gå på toilettet med sin telefon, det har jeg haft problemer med i mange år. Hvad fuck skal jeg lave derude? Men de bedste idéer kommer, når man skider. Det har jeg også hørt. Alle de bedste tænkere, de sidder også og tweeter på det, mens de sidder og skider. Ham der Alex Hormozzi, som jeg nævnte på et tidspunkt, han sidder også basically alle hans mega gode tweets, som han lægger ud af sådan noget. Det er hans shitboards. Det er bare, når han sidder og skider, så har han lige kommet i tanke om et eller andet. Men jeg synes sgu, det er også dårligt stil jo, hvis du bliver ude på toilettet, hvis det er et public toilet, og du sidder og skider, og så sidder på mobilen jo. Så folk er lidt ude foran, det tager her lang tid at komme. Men jeg prøver at... Hvad fanden var det? Jeg havde en eller anden tanke med det. Med mobiler, altså når man bruger dem, så... Jeg kan sgu ikke huske det. Nå, okay. Ja, men man skal passe på. Altså min lillebror, han er jo dybt afhængig, og jeg siger det til ham tit, han bliver bare sur. Han sidder og skåler. Jeg tror også, der kommer til at være big pushback, men der er lige, hvad er det sådan, måske 7-8 års generation, som bare er lige blevet fucket, fordi teknologien kommer, man ved ikke, hvad konsekvenserne er. De bliver alle sammen testpersonerne, så kommer konsekvenserne bagefter.
så reagerer staten, eller hvad nu der reagerer, og laver nogle lovkrav, og så bliver de næste generationer reddet, ikke? Men der er lige en par generationer, som kommer til at lide. At det er lige deres dannelsesår, altså sådan noget med deres teenageår, hvor de begynder at danne en personlighed faktisk. Så sidder de der, og så bliver deres personlighed jo bare, hvad algoritmen har været jo. Ja, og de bliver også manipuleret af det. Altså, det er jo ikke, altså, algoritmernes mål er for dig til at købe et eller andet. Det køb den her reklame, det er målet. Så ofte, altså der er sådan, jeg kan huske, der har lavet sådan nogle studier, hvor de havde set, at fordi de laver jo bare algoritmen, de bliver ved med at tune den igen. De ved godt cirka, hvad der sker, men bliver ved med at tune den til at få mest salg. Så den vil vise nogle videoer, som får en til lyste at have det her. Og så bum, dagen efter kommer reklame, hvor du har glemt, at du har set de videoer. Og så ligger reklamen præcis det tidspunkt på døgnet, hvor at du vil være mest interesseret i at købe en reklame. Altså, du er produktet jo. Nej, du er ikke produktet. Du er produktet, din tid. Nej, er det produktet? Du er den, der bliver solgt. Din tid bliver solgt. De køber jo din tid. Reklamerne køber din tid til at blive set. Det er dig, der bliver solgt. Det er din tid, de bliver solgt. De vil gerne have, at du skal bruge den så lang tid, som du overhovedet kan på den app, så de kan sælge din tid til virksomheder. At det er det, som der er blevet til, og det er det, der styrer vores liv, basically lige nu. Og at det er det, som der former deres, sådan, det der småbørns tankegang og deres identiteter. Så, men det kan jo også føre til gode ting igen, altså så er det der med, at så kan de måske falde over en eller anden video, som vi synes, og ham der, han skulle være en af mega Jordan Peterson. For eksempel, hvis de falder over ham, så okay, fuck, han har virkelig nogle fede tanker, og det her, det hjælper faktisk med alt muligt, som jeg har tænkt over. Så kan det virkelig hjælpe meget. Men jeg synes også det er værre, det gør more harm than good, synes jeg. Noget, altså også bare at give dem en iPad, hvis de er 2 år gamle. Altså, der er lige lidt sammen. Jamen jeg var i bussen for nogle dage siden, og så var der sådan, jeg tror måske 9 måneder barn. Altså, og barnet begyndte bare sådan at sige, græd ikke eller noget. Bum, telefon i hånden. Barnet vidste, hvordan den skulle bruge det. Altså, barnet ved, hvordan den skal bruge telefonen, før den kan spise. Jeg synes, det er fuck op, at det er sådan noget. Som det er blevet til, fordi så er det bare, det er det eneste, de kan få. Men så igen, så kan det også godt være, at de der generationer, som er bare vokset op med det, kommer til at finde de sygeste ting med det. Men det er også det, altså, du kan jo ikke tage bare, alle børn skal lære at bruge mobil, for mobilen er superpower. Det er mængden af muligheder, du får med at have en mobil, og helt vildt, så de skal blive ekspert. Altså, det er også sådan, børn bliver jo eksperter så hurtigt. Lige pludselig ved de ting, du ikke ved, og du er bare sådan, okay, jeg er allerede bagud. Det går så hurtigt, og det skal de også blive, men de skal også vide, at det kan også fuck med en, altså så mange, der er deprimeret og sådan noget. Meget af det kommer derfra. Jeg synes sgu det er svært at gøre med, men så er det igen bare at fokusere på, hvad man selv kan gøre i can't change the world. If you want to change the world, start by changing yourself. Så er det bare, men man kan ikke gøre så meget andet end bare at tage gode af det selv, og så sørge for at måske være en god indflydelse til ens egne børn, når man så kommer der, eller prøver at påvirke sin lillebror til at lade være med at gøre det, så man ikke, det er svært at gøre noget andet end det. Ja, man skal sprede så meget godhed man kan. Det er det mest moralske. Min storebror, han er flyttet til Kenya. Han er flyttet til Kenya? Ja, stort set, fordi at han er, men altså, min storebror, han er fuldstændig fuck status quo. Altså, så sådan, han er ligeglad. Altså, han er taget til Kenya, laver alle mulige videoer, siger alle mulige ekstrem radikale ting på internettet, og han er bare sådan smidt op på Facebook, han smidt op overalt. Han er sådan, se mig, men han er lige blået op i Kenya. Han har fået, jeg ved ikke om det var det 50.000? Nej, måske 25.000 likes på TikTok på sådan 2 uger. Ikke dårligt. Og han siger, at hans indbakke er fyldt op med kenianske piger, der skriver til ham. Men han har fået en kæreste dernede, så han siger, at han skal ikke røre nogen af de kenianske stier. Man kan falde ned i Lost. Jeg ved ikke, om du har en kæreste eller hvad, så du er ikke så Lost-fod. Altså, der er jo selvfølgelig, hvis du ser en anden. Hvis man ser en pige eller andet, så kommer der jo ikke. Men altså, det er langt lettere at tænke over. Det er jo ingenting i forhold til, hvad jeg har derinde. Det er, man bliver så taknemmelig for det, at man har en kæreste, når man ser andre piger, og får den her, måske lige lyst, nu skal du meget pænt hende der. Så kommer man lige til at tænke over, gå det lige igennem, okay, hvis du skulle være kæreste med hende der, så skulle jeg droppe hende, som er rimelig fucking, altså rimelig perfekt og rimelig
altså perfekt fremtid også sammen med hende, og elsker det rigtig højt, så der giver det ikke rigtig nogen mening op i hovedet. Så det er langt lettere at styre væk fra Lost, når man har et anker. Altså, ja, helt sikkert. Det har jo været en af mine største synder, det er Lost. Og jeg har haft mange problemer med det, langt større end mobiler, altså. Lost, nye piger, sex, meningsløshed, sex, og nye piger, som jeg sagde før, nye piger og sådan. Jeg har haft mange problemer med det, til ud i byen og bare tage en ny pige med hjem hver gang. Og altid gå efter det der kick, man får, når man lige knaller en ny pige og sejrer den. Og jeg slog derop med min kæreste for et par år siden, bare for at gøre det. Altså, det har virkelig faktisk fucket med mig. Altså, det har været et eller andet, noget jeg har strugglet mere med. Jeg er blevet bedre til det nu. Altså, du kan se op på der, så står Don't Lost, står op på nummer 3 deroppe. Der har jeg skrevet nogle forskellige ting ned med. Altså, det jeg gør nok. Det er ikke sådan. Prøv at slå lidt den der. Jeg ved ikke. Nå, men det kan godt være, at vi skulle, skulle slutte den. Vi prøver at gætte, hvor lang tid vi talt. 2 timer. 2 timer? Ja, det går hurtigt. Men jeg er ikke helt sikker på, at man kan høre dig snakke lige nu. Fordi der er lige pludselig begyndt at komme ret meget støj i de sidste 2 minutter. Nå, det er også fint. Det var fedt at snakke, mand. I lige måde, jeg synes, det var nogle fede samtaler. Ja, er det ikke fedt at lave et podcast? Jo, fucking nice. Jeg har virkelig tænkt over, at det har lyst til at bare... Jeg har virkelig lyst til at gøre det selv. Ja. Og bare snakke med folk. Altså, Ja. Og bare interessante mennesker, som... Altså, det kunne være mere nice, hvis vi faktisk havde en platform, som der kunne tiltrække nogle fucking cool mennesker. Ja. Og mega kloge, som du kan spørge om alt muligt. Ja. Og jeg har allerede nogle venner, og nogle jeg gerne vil snakke med. Jeg har inviteret den på, og de har sagt ja, og sådan noget. Så det er fedt. Jeg prøver at stoppe den her. Bum bum.